Dannebrog på rampen. Og det skal flagre. Flot, sagde Riis. Eller det er i hvert fald hans hensigt. Han sagde, at jeg vil træde mig helt ud i den her prolog. Men vejen er våde, som vi har set. Og der er maskinen selv, Miguel Indurain. Som to gange før har vundet prolog i Tour de France. Sidste rytter af de 198 sendt afsted. I nærmest fantomas-agtig hovedpåklædning. En af hans holdkammerater havde den på. Hertil så smed han den. Indurain beholder den. Rytteren med den historiske pind. Med muligheden for at vinde Tour de France for 6. år i træk. Her, Luc Leblanc. Som er en rytter. Meget på skrøm. Kan køre helt forrygende i bjergene. Kan køre meget klogt. Men også er en vanskelig person af sind. Og kan gå helt ned. Ja, hvis man skal sige det venligt, så kører han meget på inspiration. Og han har nogle sæsoner, hvor han er helt off. Men der har været visse tegn i år på, at han er på vej op. Ikke på en enkelt start selvfølgelig. Som her ser vi, at hans mangler, men han kan være en af dem, vi skal komme til at se langt fremme i bjergene. Tony Rominger på sin kendelige, vuggende stil, vuggende med rumpen, sidder nærmest og hakker, men det går stærkt, det kan jeg love. Og han har, som en af de få, hvis ikke en af de eneste, pladehjul. Indurain på sin helt specielt byggede cykel. Det sparer en svær, som det hedder, det er, jo også ligesom at den er profileret på den måde, den er helt skarp foran, altså luftmodstanden er reduceret til det minimale. Det er det, der har været eksperimenteret så meget med. Ja, man ser hele tiden de flade stil. Kløver sig igennem vinden. Olano er altså bedste tid, 11 minutter for de 9,4 km. Og de 8 svig. På anden pladsen Chalabert 8 sekunder efter, som Mauri 14 sekunder efter, Kotchenkov 15 og Francis Moro 17 sekunder efter. De tager ingen chancer i det sving der. På både vej skal de alle relancere farten, så snart de er kommet igennem. Og det er simpelthen et temposkift, der koster. Verang. Cipollini kom i mål med 11.49. Og så vi rent med næse, fløjsudvidende klemme. I en glimrende tid for ham. Absolut en overraskende god tid, Cipollini. En på den 8. plads, det lover godt. En mand, der har altså arbejdet med den her disciplin, det er noget, der absolut ikke har ligget for ham. Det har været meget fjern fra hans område. Men der har han altså gjort et mægtigt fremskridt. Tony Rominger igen. Næste mand i mål er Lance Armstrong. Så følger Bortmann, Bassin, Pascal Richard, Rominger her. Vi har et billede. Så Riis, Sylle og Indurain. Armstrong, der også har haft en stor sæson indtil nu.
Men hvor vi nok må formode, at terrænet bliver en anelse for hårdt for ham. Men ind på 6. plads her. Dortmund. Og Bobman har kørt stærkt. Han vinder, han slår Ole Anders tiden. Gør det med 5 sekunder. Og skal i gul. Hvis ikke. Ja, hvis ikke. Det er jo interessant at se, det er jo 3 indehaver af timerekorden, den mest prestigiøse rekord i cykelsporten, som vi ser her med til sidst. Bortmann, Rumminger, Rindorein. Og indimellem Bjarne Riis og Alex Sylle. Bassin på vej ind. Ja, vi kan se, at det virkelig kræver koncentration hele tiden. Og det er næsten værre, at det er pletvis flot. Og så han kommer ind. Han når ikke Bortmann, men en anden plads. Det er eksperternes trøje, vi følger i øjeblikket. Bassin ind på en anden plads. Et sekund efter Bortmann. Og det er en udmelding, det er det. Prologen er så god til, at de skal ind på scenen, de store aktører. Bassin har hermed vist, han er kørende. Han er klar til at gå i gang med Tour de France, som sidste år var så stor en skuffelse for ham. 4 kilometer fra Miguel Indurain. Stillingen, Bortmann fører 10.55, Bassin 1 sekund efter, så følger Olano 5 sekunder efter, Chalabert 13 sekunder efter, Mauri 19 efter. Men også Varenk har kørt en fremragende tid, 11.20, som 25 sekunder er han efter. Og Skiby i 11.23. Og Sørensen brugte 11.32, Brian Holm 11.43. Og så Bo Hamburger. I 11.26. Rumminger. Tony Rumminger. Rundt i de sidste sving, 150 meter. Også i en fremragende tid, der rækker til en fjerdeplads. Men han er der, Rumminger. Han er tilbage, han er på plads. Men bjergene kalder. Og der er mange af dem i år. Allerede fra på lørdag rammer de alperne. Og så er det faktisk hver dag lige indtil den sidste enkeltstart. Den lange flade enkeltstart på 60 km, som køres den. Så er det sidste etape. Kæmper Riis kommer på mål. Riis hammerne ind på den cykel, han blev dansk mester på. Skulle have haft den nye, skulle have prøvet den af i dag, inden enkeltstarten. Men det lykkedes altså ikke at få den klar. Det var simpelthen en styr, der ikke var kommet frem, men det er der til den afgørende enkeltstart. Og det vil give mig nogle sekunder, siger han. Men han sætter til i forhold til de bedste. Holder en 5. plads. Og det er også glimrende. Det er en glimrende tid.
Sylle. Sylle, der har vist kanonform. Og kan køre for den bedste tid. 10.48.49, han fører, han vil komme. Ja, han slår, Bobman. Det bliver Sylle, der skal køre i gul. Hvis vi tager faktum fra dette øjeblik. Alex, Sylle. Og så har vi alle hovedrolleindehaverne på scenen. Her, hovedrollen. I hvert fald ham, der er. Man regner med, får den. Men han får så sandelig også udfordrere. Det har den her prolog vist. Sylle i spidsen. 10.53. Bortmann 2 sekunder efter. Bertin 3. Olano 7 sekunder efter. Rumminger 10 sekunder efter. Og Ries 11 sekunder efter. Er han Fantomas? Han viser med al tydelighed, at han kører for at bevare den trøje, den farve han har på. Men det gør han ikke. Han kører dårligere end Ries. Ries holder sin 6. plads. Indurain nummer 7. Tandem. Offensiv tandem, som hedder Sylle Chalabert. Den bliver svær at have med at gøre. De skal ned og køre i et terræn, der virkelig passer dem. Især Chalabert, der kommer dernede fra og altid har kørt godt i Massif Central, hvor han vandt en stor sejr sidste år i Mont. Det er en interessant Tour de France, fordi tredje position, sidste 5 kilometer. Og hvad så, Jesper? Han trak lidt på, om det skulle være ham i dag, men hvorfor ikke? For en måned siden forsvor han, at vi kører Tour de France. Nu sidder han her helt fremme på første etape. Absolut med muligheder. Cipollini. Også med helt i front følgende udviklingen. Med fire af sine Saeco-folk lige foran sig. Hårdt tempo. Bazin kommer ud til højre. Ries kunne vi lige ane nede bagved. Martin Den Bakker. Fire kilometer. Den Bakker træder igennem. Skibby i tredje position. Bazin nu op i fjerde femte. Kommer der også telekomfolk frem. Skal køres fra Sabel. Ingen tvivl om det. Spørgsmålet er, om Skibby kan lave den. Ja, det er så også et spørgsmål om vores plejeleventær, om han skal også måske tænke på ham, som er en hurtig mand. Der er ingen tvivl om, at han er med i spillet. Men der er jo ingenting, der går lige efter en bog. Så det kan jo være, muligheden viser sig, og Skibby kan gribe den. Ja, Blejleven står jo sidste sæson trådt igennem med etappesejre i Tour de France. Og Chris Prim, han sagde i forgårs, at det er en anden, det er en bedre udgave af Blejleven i år. Han har at komme af med de nykker, det nu engang giver for en helt ung mand at få så meget succes, få så mange penge. Og så dejlig en pige, som han sagde, Chris Prim, med skæv smil. Tempoet. Men nu har han fået ro på sit liv. Og Prim forudså,
at håbe på en sejr til netop Blejlevens denne første uge for Hamburger i en af de to næste. Jeg ser Skibby er der stadig i tredje position. Jeg kan se, at vi har kørt så stærkt, at feltet faktisk går i stykker på det her tidspunkt. Selvom vejen er så flad, som de har været hele dagen. Og det er virkelig sprinterholden, der nu er fremme og dominerer. Trukker ud over flere hundrede meter feltet. Saeco-mandskabet er der, så ligger Skibby og lurer. Så der er tre Saeco-folk, og de kører stærkt. Men Skibby kan det der med svippet. Hammer os igennem fra Saeco-mandskabets side, og han ligger derovre, Cipollini. Bølts er fremme, køres fra Sabel. Blejlevens, ja, han sidder der, der kigges bagud efter ham. Kommer Ries frem, Ries over til højre. Inden på den sidste kilometer, Ries med helt fremme. Ries træder igennem her til venstre. Ja, midt i billedet nu. Kørende for Sabel, ingen tvivl om det. Og det er virkelig at sætte point i banken. Men Saeco trækker Cipollini. Og jeg tror, det er uimodståeligt. Smiler også med fremme. Overraskende. Så kommer Blejlevens ud i tiden. Sidste mand foran. Chalabert kommer. Smil i midten. Suarte er der. Cipollini med de grønne skuldre, læg mærke til ham, Sabel kommer ind os. Baldato er der. Sabel. Cipollini i midten. Cipollini kører frem. Cipollini. Han bliver slået. Cipollini kun ind på en anden plads. Og helt ærligt, så så mine øjne ikke, hvem det var, der var først. Men i hvert fald blev den store italiener henvist til anden eller tredje pladsen. Bedst som det hele lå til ham. Her ser vi det igen. Suarta kommer ud til venstre med de orange skuldre. Blejlevens, Sabel er inderst. Og der er det sejr til GAN-mandskabet. Chalabert i midten. Se Cipollini, hvordan han rykker der. Blejlevens er der, så kører han forbi ham. Et stort forspring, Sabel har på det her tidspunkt. Tre kanoner på stribe her. Og det er Moncassin. En lineagtig. Og slår Blejlevens. Moncassin, Blejlevens. Cipollini, Suarta. En virkelig hård finish. Og først hernede, Sabel. Der ligger det ellers fuldstændig, som man gerne vil have det. Cipollini. Og Moncassin, vi ved, han er hurtig, men overraskende. Han kan slå til i det her selskab.
Og det er virkelig et sejrsmil, der vinder noget. Katedralen og fransk sejr her i Holland, hvor Danny Nellisen ellers så længe så ud til at kunne gøre det på egen jord. Skibby var fremme, men kunne ikke rigtig få muligheden, og det handlede vel i virkeligheden også om at køre for Blegelevens, der kommer ind på en anden plads. Ja, genser vi det hurtige ryg fra Sabel. Blegelevens lige ved at blive klemt inden, lige ved at køre ind i barrieren. Hårdt presset af Cipollini og Moncassin, der så kommer helt på tværs, kører med Cipollini, holder hans hjul simpelthen. Musser jo derinde i midten, kan slet ikke komme med. Og så igen den boss. Men en dramatisk dag med 6-7 styrt og exit til Bonnenholder. Ærgerligt at miste en så stor kolorist til bjergene. Her hvor vi ser faktum, eller fakta, facit for etappen, Moncassin slår Blegelevens og Cipollini, og så er det Costantini, Minali og Sabel. Men en dag, hvor der skal tilbagelægges 247 km, hvor der skæres igennem Belgien, retning mod Vascale her i Frankrig, hvor der er mål, og dagens største udbrud, ja, det stod Johan Musser for, da han først satte en 10-mandsgruppe i gang, og derefter forlod den sammen med Botardo, Stevens og Van Bonn, og de havde en overgang et forspring på 6 minutter og 20 sekunder, da der var tilbagelagt 126 km, altså omkring halvdelen af løbet. Ernesto styrer fronten. Bjarne Riis over til venstre. Feltet sprængt simpelthen af den hårde forcering op ad bakken og kørslen i vind. Så var det Musøv, der sad tilbage der. Om han i hvert fald har mistet lysten totalt efter sit forsøg. Lidt stillestand i øjeblikket i feltet. Der har Danny Nellisen her helt fremme. Polti angreb. Der var Harald Blanc, som var hårdt udsat i går, men skulle være nogenlunde restitueret. Og igen med nummer 86, Daniel Nielsen, der er så hentet af Ross Kjoli og Brassi.
så kører Brasi væk. Det er en logisk måde at svare på det på. Ries kommer lige ned af tabellet. Lidt til højre. Brasi. Og her Brøkking Matar. Så er Tour de France hjemme i Frankrig. Og feltet. Så er rytterne på vej ind i Roubaix. De er inde i Roubaix. Forstæderne til Roubaix. 115.000 indbyggere. Og jo for altid indskrevet cykelsportshistorien. Fordi den er endemålet for den store klassiker Paris-Roubaix, 100 års, som havde 100 års fødselsdag i år. Ries fremme i venstre side af feltet. Og det er utvivlsomt fornuftigt at køre sig frem for at undgå at blive impliceret i eventuelle uheld, som kan forekomme på vejene her i Roubaix. Kilometer så vi lige. Jeg synes mere og mere, det ligner et spurtopgør igen. 11 sekunder og angreb ud til venstre. Det gør jeg det. Slut for ham, og så fik jeg skib i anden position. Lurerne. Hamburger, Skibø. Og Hamburger har virkelig gjort det før med Skibø. Lavet et godt afsæt for ham. Tre kilometer ind. Bo Hamburger forrest i feltet med Skibø på hjul. Men lige efter dem, det hårdt kørende Saeco-mandskab af Cipollini. Men et godt billede af dansk topform. Hos to fremragende ryttere, Hamburger og Skibø. Og så kører Skibby frem. Sidste 2 kilometer, Skibby trækker et vildt, hårdt tempo. Har lavet et lille hul, kan han komme væk? Så ikke går op igen. Ja, han bliver siddende med, kigger sig bagud, kigger garanteret efter Blejleven. Så er scenen overladt til de hårde halse. Cipollini, Sabel, Blejleven, Sporada og Moncassin. Hammer står ind mod den sidste kilometer. Cipollinis mandskab, Saeco. Kommer der igen nyt angreb fra Rabobank. Men inderst ser det ud som om, Saeco. Virker som om de har kontrol med det. Ries i midten. Sporada kommer i den grønne trøje. Sidste 300 meter.
Og jeg tror, han bliver hentet. Ries er der helt fremme. Frem kommer Sporata i midten, og så Cipollini. Sporata, Cipollini. Cipollini i midten. Det bliver Cipollini. De kan ikke hente Cipollini i dag. Der kommer han ind. Cipollini foran Bleilevens med Sporata på tredje pladsen. Og Ries, Hamburger, Skiby, rullende ind. Dagens vinder blev altså Mario Cipollini i tiden 6 timer, 29 minutter og 22 sekunder. Toer Bleilevens, treer Sporata og fire Mokassar. Samlet er det stadigvæk Alex Sylle her, som er gult. For tredje dag i træk er han på podiet. Næst hurtigst er Mokassar. Vi kan se stillingen her. 1 sekund efter i den samlede. Bassing er treer, 3 sekunder efter. Olano, verdensmesteren, 7 sekunder efter. Og Ries holder femtepladsen 11 sekunder efter. Velkommen til et felt, der kører 28 km i timen, og det ses med stor tydelighed, så vi kan melde intet nyt fra Vestfronten. Det var her, det foregik. Det var netop her i Sommedalen, vi kører igennem de egne, hvor 1. verdenskrigs værste slag fandt sted, blandt andet altså ved Somme. Og det er som det største slag var i Verdun, som vi hører kommer i nærheden af i morgen. 86 km ind, og de ligner en flok mænd, der er på en arbejdsdag, som blot skal overstås. Og Bjarne Ries med kun 11 sekunder til trøjen har jo også muligheden, men vil næppe køre efter dem. Vil nok i højere grad prøve at få kørt Sabel frem til en spurtsejr. Ja, der jokes meget. Man kan se de forskellige kommentatorer rundt omkring sidde og se lidt trist ud. Vi vil gerne have lidt gang i den. Gerne have noget at finde entusiasmen frem over. Og så fik vi lige en lille en fra Gunnar Asmussen i ørerne. Han mente at have set en ældre dame på en cykel ringe med klokken bag ved feltet. Hun vil gerne udenom. Se Dannebrog midt i, frem i feltet. Ries. Stående. Og så første ryg, Rabobank. Det er Bogart og Saligari. Og så er udbruddet annulleret. Men her vil jeg samle sig en gruppe forrest. Fred Peters, nummer 97, Eddie Senior. Ries fremme i forreste gelede. 27 sekunder. Fødested for Valentin Arry, opfinderen af relieftrykkeri for blinde. Det er Senior, der er smuttet. Senior Lietti. Og så kommer Arietta op. Ja, triven med Vancella sidder bagved, og feltet er tæt på at komme op. Det er Lietti forrest, 33 sekunder, præcis ved de 25 km. Der var han, djævlen, og 20 km ind, og så er der ny ryg. Og det er Gander, der træder frem midt i feltet.
Men samling vil betyde en utvivlsomt, et dramatisk og hårdt, tæt, intenst opløb. Bleileven skal frem. Sabel skal frem. Cipollini vil gøre alt for en dobbelt sejr. CVM langt fremme, Bjarne Riis også. Med Bøls, eller Christian Henvard lige efter sig. Rolf Sørensen midt i feltet, kører Kåre Hamburger frem ude i højre side. Og igen hos de forreste trækkende er Senior, Lieti, Arrieta. Ja, det er som en langsom tortur, de har været udsat for. I det her seje forfølgelsesløb, de tre virkelig modige udbrydere. Suara er længere tilbage. Minalli ved at komme frem. Riis også fortsat med helt i front. Lige ved at være en farlig situation. Saeco med fuld drøn. En raket med Cipollini. Forløbig fuldstændig kontrollerende. Hindrer folk i at komme frem. Dels ved kraftfuld kørsel, men breder sig også godt over vejen. Sidste kilometer. Og så er der gerne ud til venstre. Mokassan skal bare have et sekund. Så er han i trøjen. Der er 20 for en sejr, så er det igen. Saeco, Cipollini. Og så Braus. Den sidste kraft ud i Bleileven, som er blevet kørt frem. Smil sidder der. Riis lidt længere tilbage, men kører ikke for spurten. Cipollini. Skal det være Cipollini igen? Sabel sidder lige efter. Mokassan sidder på hjul hos Cipollini. Og kan Mokassan komme ind? Kan han vinde det? Så godt kører Sabel ud til venstre. Sabel i venstre side. Cipollini i midten. Så kommer også Suara, hamrende og Bleilevens. Det bliver Cipollini. Sabel. Sabel. Sabel gør det. Lige få centimeter foran Cipollini. Det blev altså ikke to dage i træk for Cipollini, men en sejr til Telekom, til Bjarne Riis mandskab. Cipollini kommer, han har Mokassan på hjul. Så kommer Suara op. Men her gør han det fremragende tabel. Cipollini når ham ikke, men Mokassan kommer ind på tredjepladsen, og det betyder, at han tager trøjen. Og her ser vi kendsgerningen. Sabel, altså vinder af denne etape. Sejr til Bjarne Riis. Tyske Telekom-hold. Cipollini, Mokassan, der bliver ny i førertrøjen. Suara og Bleilevens. Nellisen kigger. Hello. Har godt anset. Så øges tempoet. Så Grang. Evlo kigger. Holder fortsat fronten. Det kunne så åbne sig Grang. Så Grang åbner, men Nellisen omgående med. Sidste 200 meter, så Grang får ordentlig hul. Fantastisk anskridt. Nellisen nærmer sig. Nellisen, Piccoli, men så Grang. Så Grang frem mod stregen, og han vinder. Så Grang. Nellisen op på tredjepladsen, Jermann og Øblå ind som nummer 4, men ind til en gul førertrøje. Og
altså det faktum, der gør Bøb Lå til en meget, meget klar gul trøje. Og samtidig betyder det, at Bjarne Riis rykker 5 pladser tilbage til placeringen som nummer 10. Ekimov forsøger at komme væk, som han gjorde det i går. Men Gann prøver at køre frem med den gule trøje Moncassin i anden position. Så er det slut for Ekimov vedkommende. Moncassin med Skorata på hjul. Moncassin i midten, og så styrt. Skorata styrter. Bjarne Riis og Aviva ryger med klarten ud til venstre. Bliver siddende på sin cykel, men et frygteligt styrt. Skorata ærger sig, lad os ikke håbe, der er sket ham noget alvorligt. Smider sin hjelm, men en rytter, der kender til de virkelig barske vilkår. Bjarne Riis med fuldstændig forstenet ansigt ind i målområdet. Her ryger han, og det er DSC Bjarne Riis, han når lige at klare sig fri. Cipollini slipper fri, og Baldato lige foran. Og Riis kunne være røget med der. Og man kan sige, det er godt, der er de bander, og ikke stativer. Altså, det ikke er jerngitre, der er det. Altså, kunne det være gået Riis værre. Her spurgte den om 6. pladsen. Svorada fortsat på asfalten. Og her ser vi styrte. Han kommer simpelthen for tæt på. Og ryger. Baldato, Cipollini får lige trukket det til sig. Riis sidder lige bagved. Men klarer den godt. Uha. Og så kører der hårdt igennem. Sørensen ligger peger ud, ham her, andre skal arbejde også. Vil ikke bare trække selv, så kører Smil. Smil prøver, Riis ligger i anden position inderst. Riis helt fremme, kigger sig tilbage, har en sabel med. De kigger efter, hvor de øvrige sprinter er. Smil hentet. Festina forrest, så Riis. Tempoet slækkes. Smil på vej tilbage. Men Riis i front. Kørende på sabel. Så kommer Rabobank med Rolf Sørensen igen. Riis ryger med. Motorola angriber. Det er Ekimov. Og der er virkelig power i ham nu. Han er tættere på, end han plejer at være, når han indleder de her angreb. Men har dem alle sammen efter sig. Måske er det løsningen på hans problem, da han har haft i lang tid med ikke at kunne få afsluttet. Han har åbnet for tidligt, og det bliver svært, at du kommer op igen. Tele kom frem, Riis i anden position. Trækkende sabel, her var vi Skibby. Og så er det tæt på Ekimov. Sørensen her. Og de er lige efter Ekimov, der kun kan trække igennem. Så kommer Riis. Riis rejser sig. Riis burder. Han har sablet på hjul. 300 meter igen. Bjarne Riis kører. Bjarne Riis, der skal komme op på indersiden. Moncassin. Moncassin. Riis afleverer sablen, men Moncassin kommer op. Moncassin kommer hamret op mod målstrømmen. Det bliver Bleilevens. Bleilevens sabel Moncassin.
Altså ikke held for Bjarne Riis, selvom han kørte fremragende frem i front og havde Sabel, hvor han skulle have ham, så lykkedes det altså ikke denne gang. Blejlevens fik også sin triumf. På en dag, hvor vi ikke har set så meget til ham, og vi i det hele taget ikke har set så meget til TVM, der trådte han igennem og netop skabte det, der skulle til. Det slag i bordet, der gjorde, at de kan sidde roligt nu. Her passeres Riis af Moncassin i den grønne trøje, og så ryger Blejlevens med. Tager hans hjul, og Sabel kommer inderst, er ligesom ikke opmærksom nok, da Moncassin kører. Og Blejlevens klart forbi denne gang. Fantastisk og perfekt timing. Moncassin klart slået. Men altså ind på anden pladsen, Sabel nummer 3. Men en flot kørt spurt, og heldigvis mindre dramatisk end starten var i dag, hvor de jo kørte i skybrud og måtte stoppe, hvor der er cyklerne. Her er der fart på dem, mest på Blejlevens, der kan juble, strække armen i vejret, og det samme gør Kiss Prim, Hamburger og Skiby garanteret også. 242,5 kilometer. Og en spurt er meget, meget høj karat, som vi har set de andre dage. Den fortjener han. Det er et frygteligt pres, der ligger på de sprintere, på de her flade etaper. Men her virkelig en forløsning. Men Riis kørte fremragende igen for holdet. Ja, indimellem temperamentsmæssigt. Men det er jo et idræt for individualister. Og dem er der mange af på stribe her. Blejlevens, Moncassin, Sabel, Traversoni, Abdujabarov. Og nummer 9 først, Minali, som de prøver at køre frem for gevismandskabet. Kører der vildt bagved. Som om Onse også vil have andre til at deltage i arbejdet nu. Hvor de har en mand hos Bogart. Kom langt ud i svinget, mistede lige et par meter, må træde sig op igen. Så har vi billedudfald her. Det er farligt ud, når bilen kommer rundt. Lad os ikke håbe, vi får fald for rytterne også. Se helt over mod barrieren og mister igen en masse meter til Bogart. Så via en flottere teknisk kørsel, bedre timing af svinget, tilegnede sig 37 meter lynhurtigt. Det kan give ham sejren. Sidste kilometer for Bogart. Men Onse, bankerne for fuld hammer efter ham. Men jeg tror, det lykkes for Rabobank, der næsten daglig har kørt for etappesejre. I dag ser det ud til at lykkes. Onse har mere eller mindre opgivet Everen. Riis sidder heldigvis her. Den gule trøje også med. Og de prøver at komme op, men Bogart holder ind. Hamburger er der. Smil kommer frem. Det er også værd for ham. Gule trøje er der. Dansk flag så vi her. Bogart, det er Holland. Og det er sejr til Rabobank. De når ikke op til ham. 150 meter. De hamrer igennem. Han har hvid mund. Og han har smil på den, og han kan klappe. Han vinder. Bogart vinder i Aix-les-Bains. Sabel ind på anden pladsen. Og Riis godt med ind. Igen med Christian Hind, den tyske mester. Ved siden af sig er Hamburger. Og danskere, der er her, havde håbet at se en landsmand. Men nok næppe
ventet at se Bo Hamburger. Ej, det er virkelig overraskende at se Hamburger her på det sidste bjerg. Meget, meget velkørende. Omvendt skal man bestemt ikke forvente, at det neutraliserer Ries. Godt nok er de landsmænd, men det her, det er Tour de France. Så der er ingen tøven, der er ikke noget med at kigge sig så meget tilbage. Det er bare fremad, han har fået hullet. Og han spiller sit kort helt ud. Og det er Skibby, der har fortalt ham det. Du skal ikke kigge dig tilbage. Du kan ikke betale sig. Men feltet kommer lige efter. Men det minder også meget om Rises gennembrud, da han trådte sig fri første gang. Hvor vi var ved at falde ned af stolene simpelthen. Jeg vil ikke sige, at vi blev vant til det nu, men vi havde ventet på Hamburger med det store talent, han har. Vi kommer på et tidspunkt. Og det tidspunkt, det er altså ved at være der. Det er nu. Det ser ud til det. Endnu et spring frem i klassementet, hvis han bliver ved med at køre sådan. Det er helt sikkert. Og så er det ikke urealistisk at sætte sit mål efter en 10. plads deromkring. Ja, nu var Sylle, Chalabert er væk, så er det Bassin, der ligger til, hvis ikke Bølse altså her holder hjem. Men Bassin, forskellen mellem Bassin og Bo Hamburger er 45 sekunder. Ja, han har fået et pænt hul, han øger det faktisk. Ja, det var som om de kom tættere på ham lige på et tidspunkt. Ja. Det er en hård jagt. Bøls placeres nummer 64. Han har 40 sekunder. 1 minut og 40 sekunder efter Chalabert. Undskyld, efter Bassin. Det er ham, man skal regne ud fra nu. Og nu er han på det stykke, der er knap så hårdt, men så mod slutningen, så tager det til igen. De sidste 4-5 kilometer, de er virkelig barske. Kulhydrater. Og Bøls. Her får Bøls tider. Ja, det er umuligt for os at se, men stod der ikke to foran øverst. Og hvis han fortsat har 2 minutter, så kan jeg love dem, at det giver ham moral. Hamburger. Jagtene, du får for Bøls. Sekunder kun mellem Bøls og Dufaux. Og hvad med Hamburger? Omtales ikke 2.05 ned til Indurain, men han ligger også lige foran gruppen. Men 2 minutter til Bøls på det her tidspunkt kan være afgørende. Spørgsmålet er, hvornår der bliver lukket op. Her ser vi brug Hamburgers placering. Med de 4:53. Der stod, skal man altså ikke regne med, at få Dufaux kontakt med Bøls. Har I sikkert hellere set Ries komme farende nu. Men Dufaux drøner forbi Udo Bøls. Ja, det er jo nådesløst. Der er ikke noget med at honorere Bøls' ensomme kamp i lang tid. Det er bare, det var meget, meget tydeligt. Han drejede væk for at hindre ham i at komme på hjul. For Dufaux står der både etappesejr og gul trøje på menuen, hvis det lykkes. Ja, det
Danmarks glansbillede, vi har haft så længe. Han pludselig blev lidt mere mat. Det var du får 10 kilometer, men det er 10 lange kilometer til mål. Men det er jo i hvert fald en melding, som den, når den kommer tilbage til Ries og Ulrik her, så er der ikke mere nogen begrænsninger, kan man sige i hvert fald. Der skal ikke beskyttes nogen bøls etapesejre, sådan som det ser ud nu. Og er virkelig en mand til bjergene, du får. Jamen, de har kørt jo på Banesto indtil sidste, indtil denne sæson, så det er vante kræfter for Endoran. Den høje pande anes midt i gruppen, men foran den lille Bo Hamburger. 1.20 til Dufo. Du regner op og stå, også sjældent. Det er svært at forestille sig, at Bo Hamburger skal kunne modstå med 20 sekunder kun, skal kunne modstå denne her massive rytme, som kommer ind til at gennemføre. Sylle får væske og giver den videre. Tilbyder Indurain at få noget. Lad os håbe, han ikke falder igennem gruppen. Men han har så sandelig fået vist sig. Så kommer Luc Leblanc. Luc Leblanc angriber og slår kontra på Hamburger. Ingen reaktion fra feltet eller fra gruppen. Leblanc, der også har været styrtet i dag, der også har været vanskeligheder på Madeleine afsted. Laurent Dufo helt forrest, 1.47 foran gruppen, og altså imellem den, mellem Dufo og gruppen, Luc Leblanc i angreb. Ja, han har altså dette vidunderlige antrit, som få rigtig gode bjergryttere har. Vi så det brugt allermest strålende, da han vandt verdensmesterskabet i Sicilien for et år siden. Han kommer væk lige med det samme. Ja, der var ingen tvivl. Og her er det Bøls, der passeres. Og man kan sige, det er meget godt, at Bøls er der tilbage, så Ries snart vil se ham og være klar over, hvad der foregår. Ja, nu er der ingen bånd på ham i hvert fald. Dufo, Leblanc. Og allerede nu må vi forvente, at gruppen, Endurain-gruppen, får opslugt Bøls, der formentlig vil falde igennem. Ikke vil kunne holde tempo med gruppen her. Efter den store indsats, han har udført, eller har lavet, med det lange soloudbrud, efter at have startet en trioudbrud med Jonker og Eli. Rumminger i fjerde position, lige efter Sylle, men fortsat Gamandia. Der er trækkende Dannebrog på asfalten. Ries bagest i gruppen. Pierre Leblanc. Der han står over.
en mærkelig mand, som har off en helt off-sæson som sidste år. Og også altid har haft det svært med franske sportsdirektører, franske hold i det hele taget, og altså kører fra Polsi i Italien nu. Her er han. Populært kaldes han Lucio Leblanc. Ligesom for at minde om en stor klatrer før ham, Lucio Herrera, colombianeren. Kommer fra Limoges. Og så er der angreb igen. Luttenberg. Luttenberg at køre. Verenc går med ham. Vinderen af Schweiz rundt. Capuzzis rival, kan man sige, internt forholdet på Carrera-mandskabet. Østrigeren Luttenberger i angreb. Fra Virenk, der flere gange har vist lyst til at komme afsted, omgående med på jul. Ny situation altså, her hvor vi ser angrebet. Gris kigger ikke, holder øje med Sylle og Indurain. Men altså en ny situation nu. Laurent Dufaux helt i front. Omkring 40 sekunder efter. Luc Leblanc. Og så Luttenberger. Og Virenc. Og for Luttenberger er der altså en debut i Tour de France. 23 år gammel er han. Østriger. Nu er han tæt på ham. Festina er ure. Luc Leblanc ser ud til at have en bedre timing. Han kan se Dufaux her foran sig. Men man må sige, franskmændene der er rigt i anden position nu efter Rominger. Lurende på hinanden. Men franskmændene der overraskede så meget i den første uge med GAN-mandskabet, er måske ved at gøre det igen med Luc Leblanc her. Frontgruppen er sprængt. Sylle. Indurain i vanskeligheder. En sensationel udvikling på en i forvejen fuldstændig dramatisk etape. Det var det, vi sagde. Det er vel det næste, der sker. Og det kan jo kun være, fordi Ries og Rominger har strammet tempoet, og de har kunnet se mørhedstegn hos meget, meget overraskende. Ja, det er jo igen den der udregning, at når han har siddet alene og arbejdet så længe, er han ikke i stand til at svare på et angreb. Hamres igennem her. Og det er Olano, Olano der er først, Rominger, Ries, Ugrumov, Bazin. Kongen, altså på vej, der er ude i en stor, stor krise. Man kan se, der er folk, der løber ved siden af ham, der løber, næsten løber frem. Sylle hænger der. Og Indurain dernede bagved. Det er intet mindre end sensationelt. Just som man havde indtryk af, at både Sylle og Indurain især havde kontrol over situationen. 3 kilometer. Langt efter. Det kan være begyndelsen til enden for Indurain. Det ligner det. Så afgjort. Sylle står stille. Så kommer Hamburger op. Hamburger op til Indurain. Fuldstændig nye farver på paletten. Hamburger forbi Indurain. Han sætter ham faktisk. Kører op mod Sylle. Indurain kan ikke følge Hamburgers hjul. Hvad er det, der sker? Ja, det er, fordi man må jo kreditere Ries for denne offensiv, som har tømt Indurain for hjælpekræfter først og fremmest. Sat ham i en isoleret situation. Og Hamburger, se nu Hamburger kører forbi. På vej forbi Sylle. Altså 2 store konger i løbet. Sylle, Indurain, bliver sat af Hamburger. En stor genkomst af Hamburger, der har været i udbrud 1 gang. Men Ries, som du siger, altså den store regissør i dag.
er tydelig irritabel, forståelig irritabel. Indurain får lidt mere fart på cyklen nu, har Sylle fremme, men foran dem, Bo Hamburger. Han vil have noget at drikke simpelthen. De Blanc helt i front. Derefter Dufaux. Og så angribende gruppen med Ries, Solano, Rominger. Og her to møre hovedrolleindehaver i Tour de France. Måske på vej ud af dem. Og en helt forrygende dansk dag. Væske, kulhydrater til Indurain. Sylle med to styrt. Og Indurain, som Sylles hold, stort mandefald. Chalabert helt væk. Blev sat på det første bjerg, Col de Madeleine. Og kommer aldrig siden op. Her en mand, der har timet sit løb perfekt i forhold til sin kraft, Luc Leblanc. På et tidspunkt, hvor Laurent Dufaux var 1.40 foran, angreb han, tog hurtigt det minut og 40 sekunder, og nu på vej ind på den sidste kilometer. Verdensmesteren fra 94 på vej mod sejr, på den første Alpe-etappe her i Letak. Sylle har igen sat Indurain. Han har svært med at følge. Og her bliver han passeret af Gamandia, der er på vej op og hjælpe Sylle. Gamandia, der førte, eller tog så lange føringer, efter han havde hentet Sylle fra hans to styrt, kørte suste forbi Indurain. Og det er sandsynligvis kongens fald, vi følger her. Vinderen af Tour de France sidste 5 år. Manden, der kunne have indskrevet sig som den største nogensinde. Måske er han det. Ingen har vundet 5 år i træk som han. Men her, dagens vinder, ingen tvivl om det, Luc Leblanc. ...29 år fra Limoges. Vinderen af 8. kampetappen i 94, hvor han også blev verdensmester på Sicilien. På vej ind som vinder af den første Alpe-etappe, den første bjergetappe i dette års Tour de France. 350-300 meter har han nu til mållinjen her på Letak. Hvid mund, smil, glæde og fransk triumf. Og som løbet biler, de italienske, så kører også Leblanc på italiensk hold. Men smilet er ægte fransk. Han tog Dufaux og sejren. Men en anden sejr her er inde om få sekunder. Nemlig Bjarne Riis. Spillet mellem de store. Det er han en vinder af. Her Dufaux. Og et hjul lige efter ham. Måske Hamburgers. Dufaux kæmper for at holde sin anden plads. Det er Rominger, der kommer susende. Rominger herude til højre. Olano, Virenk. Rominger forbi i sit store gear. Også Virenk. Han lader sikkert, eller Dufaux lader sikkert sin holdkaptajn. Virenk kom forbi. Men i hvert fald Rominger susende, som vi kender ham. Som vi husker ham fra 93. Ind over målstregen på en anden plads.
Det lille æren med det store tråd. Ind på nummer to efter Dufo. Undskyld efter Leblanc, og her Ries. 51 sekunder efter. Med Bassin. Men hvor er Indurain her? Mangler endnu en kilometer. Og en katastrofal situation for ham. Nu har vi ham virkelig i en rolle, som man måske har ønsket, eller mange har ønsket i mange år, at han er der, hvor han er tvunget til at lave angreb. En fantastisk situation. Og en dramatisk dag med mange styrt. Især Brunels rystede, da han kørte direkte ud over skrænten, men heldigvis klarede sig, fik stødene taget af krat og træ, og kom op og kom på cyklen igen, efter et fald på en 20-30 meter ned i en kløft. Her også et fald. Et stort fald i tid. Et stort tab for Indurain. Der forløbig nu har smidt mere end halvandet minut efter Rominger. Ries var 50 sekunder efter inde. Her bor Hamburger. Efter en kanonindsats. Trådt igennem. Op til de store. Til de absolut største. Fascinerende at se, da han passerede Indurain her. Med lethed endda. Og også kørt forbi Sylle. Og også på Hamburg at sige, at vi har talt om et kraftigt avancement. Mens Indurain nu er 2 minutter efter Ries. Bassin. Og yderligere nogle sekunder efter Tony Rominger. Et flot billede af en flot rytter, Bo Hamburger ind. Og først her kommer Sylle, hjulpet af Gamandia. Den lille Hamburger gjorde det selv. Sylle ind 3.29 efter. Og smider altså 2.45 til Ries. Indurain, mere end 3 minutter, må han aflevere til Bjarne Ries. Bjarne Ries, der skabte den her dag med det store, iscenesatte angreb på Col de Madeleine. Tiden var jeg alene i front, 1.5 minut, blev så hentet dirigeret tilbage for at være her, og det viste sig at være den rigtige taktik, det bedst mulige, der nok overhovedet kunne ske for Bjarne Ries, Indurain sat. Det er næsten symbolsk forlængelse af fejlen fra i går, hvor man troede, det var Miguel Indurain, der var bagefter. Det var broren. I dag er det den rigtige. Og her er Udo Bøls. Manden, der var ude i det store solorit, men til sidst blev hentet. Og her ham, der satte trumf på Luc Leblanc. Og sol ind over målområdet, som næsten som symbol på den franske sejr. Udo Bøls gjorde det glimrende og kan være tilfreds med arbejdet, og det kan Walter Godefroth og Bjarne Ries så sandelig også. Landsmand Luc Leblanc samlede op og kører her flot i mål, som vinder af den første Alpe-etappe. Ja, jubel. Vi har også grund til jubel. Ikke alene kørte Ries, eller gjorde Ries, skabte Ries til sig flot. Hamburger, som sagt, fornem kørsel.
men så sandelig også Rolf Sørensen, der længe sad med blandt de bedste i bjergene. Her resultatet, Ries altså nummer 7, 56 sekunder. Samme tid som Ugrumov, Fiskertin og Ulrik, der gjorde et stort stykke arbejde for Ries. Vejret i dag, det er, de har lovet torden og regn senere på dagen. Lad os ikke håbe, det holder, for der skal Ries, hamburger køre. Men indtil nu, der er der en strid modvind for rytterne heroppe af. Og vi kan fortælle, at Brian Holm netop er kommet i mål, og han har kørt på en tid, der hedder en time, 4 minutter og 3 sekunder. En anden melding fortæller, at Brian Holm ikke alene har sparet sig, men han har også sparet sig af nødvendighed. Han har haft diarré hele natten og har simpelthen sovet dårligt, men valgte at fortsætte i løbet og køre igennem. Jesper Skibby, huggende. En hård omgang for ham, ingen tvivl om det. Selvom han har kørt blindende enkeltstarter tidligere. Og nu skal vi se, om ham her kan rette op på den fejl, han gjorde i går. Det er nemlig Miguel Indurain. Klar på rampen. Og det er et af de meget spændende øjeblikke, som vi oplever her. Den store tidsmaskine. Manden, der har siddet på alt, hvad der er heddet enkeltstarter stort set siden 90. I hvert fald de første af slagsen i alle årene. Nu gælder det en bjergenkeltstart, altså en enkeltstart med stigninger. Interessant at se, om han kan klare det, og om han er blevet restitueret fra i går. Så er det jo unægteligt en helt ny situation, at han ikke starter i sidste position. Han plejer jo altid at sørge for, at han kan starte sidst. Bortmann på vej ind mod bedste tid. Og Indurain er altså også på ruten. Bortmann har passeret Diaz Zabala. Der prøver at hænge på. Men det er en fantastisk, at Bortmann har rejst sig og kommet så flot tilbage. Og her kommer godt i mål i 54-29. Det er den bedste tid indtil nu. Og her har vi Rolf Sørensen kørende mod 8. bedste tid. Den når han næppe. Men han slår lige nøjagtigt Montoya og placerer sig nummer 9. Og det er fremragende af ham. Og her Brunel. Manden, der gav os alle et chok i går ved at køre ud over kløften, men altså blev opfanget eller indfanget af træer og krat, og kom tilbage igen, blev hjulpet op, simpelthen af lægevognen ved at hjælpe os derfra, og så omgående på cyklen og kom i mål som nummer 20. Og så er Ries sendt afsted. Bjarne Ries ude på sin første store prøve i enkeltstart her, Luc Leblanc. Men godt at se ham træde afsted, der Ries er flyvende. Har lagt ud i et meget hårdt tempo. Kejlerne kører. Og vi ser ham virkelig træde sig helt ud her, hvor vi går fra dansk til dansk. Skibby, Jesper Skibby, ind i en fremragende tid. Kørende efter Bellis, den når han ikke, så bliver det Aldags, det handler om. Heller ikke. Ja, han kommer ind i samme tid som Aldag, og altså en 7. plads indtil nu. Her har vi Miguel Indurain ved 15,7 km. Han er bedste tid ved 9,3 km, 6 sekunder bedre end Chris Bortmann. Og han træder med sit hvide bissel fuldstændig igennem. Og han vil få bedste tid, klart bedste tid endda. Bassinen, hvis tid vi venter på, som den sidste, og får den nu. Han har kørt på 11.50, altså klart hurtigste tid efter 9,3 km til den gule trøje af vinde Bassin. Og her har vi Ulrik. Bedste tid, 26.54. Det er helt fantastisk. Han tager tid fra Indurain simpelthen.
Ries, 15,7 km. Det er den streg, han kører efter. Også med næseklemme. Og garanteret snart hvid mund. Her, han kører mod den bedste tid. Han vil få den bedste tid. Han er hurtigere end Ulrik. En vennen, en holdkammeraten Ulrik er i øjeblikket i front. Han fører, Bjarne Ries fører, efter 15,7 km. Foran Ulrik, foran Indurain, Lüttenberger, Sylle, Bortmann. Ja, så var det i går, som vi talte om, begyndelsen til enden måske for Indurain. Dette her, det er jo hans favoritdisciplin, at han nu må se sig passeret af forskellige ryttere. Virkelig overraskende. Og her Hamburger med Sylle efter sig. Sylle 1.26 efter 24 km. Hamburger. 2 minutter. Eller 3 minutter er han efter i alt. Og altså ved at blive hentet her af Alex Sylle. Og spørgsmålet er lovligheden i den foretager sig her. Ligger så tæt på Sylles baghjul. Men det er ind i mål. Og Sylle på en tredje plads. Hamburg er betydeligt længere tilbage, men en udmærket indsats. Her, og vi har Ries i billedet igen. Det flag, det flyver bare over vejen. Indtager hul kulhydrater. Passerer dansk på vej og ved vejside. Ind i tunnelen. Og her netop dæmningen. Og det er en symbolik i den stilling, han indtager manden flyvende som Ries. Som Arnold Schwarzenegger. Eller en græskgud. Ulrik igen ind i den mørke tunnel, og Ries på vej. 3 kilometer har han. Han er den førende rytter. Og han har kun 8 sekunder op til Bassin og 1 til Olano. Her Bassin. Og det er svært at vurdere visuelt. Farten er svær at vurdere. Vi ved ikke, Ries kører i stort gear og kan køre det på den her distance, hvor du får på vej ind. Kørende mod 8. pladsen, den får han ikke. Eller det gør han lige nøjagtigt. Han får 8. pladsen. Og så Ries. Det ansigt kender vi. Det er et billede af succes. Han var bedst efter 24 kilometer. Han hamrer afsted over asfalten. Sidder godt med sit vrængende, kraftfulde udtryk. Og han giver den alt. Her er der ikke tale om nogen tider. Han ved, han er bedre end Indurain. Op og stå. Vi skal alle op og stå, måske. 8 sekunder har han til trøjen. Og han vil komme ind i klart bedste tid. Klart bedste tid. 52, 25, 26, 27, 28. Han har slået Indurain. Bjarne Ries har gjort det, han har arbejdet på i så mange år. Så længe. Slået Indurain i en enkelt start. Og endda meget, meget klart. Og så har vi kun et svar, vi skal give. Det er, hvor hurtigt kører denne her. Han førte ved 24 km med 16 sekunder til Ries. Og det er også en mand med fart og flugt over. Han har ført fra start til mål. Den gule trøje forsvarer den flot. Kørte, som du sagde i går, Jørgen, diskret, brugte ikke for mange kræfter, var ikke ude i nogen store udbrud eller ude at trække på noget tidspunkt. Her trækker han sig selv ind i et forsvar for trøjen. Lad os få nogle tider, lad os få nogle tal på skærmen, det får vi nu. Og han vil bevare trøjen, han forsvarer den. Det må vi sige er en kendsgerning. Han slår Bjarne Ries. Og han gør det med 35 sekunder. Men Bassin er altså den hurtigste i dag.
Og her ser vi så klassementet efter dagens enkeltstart. Ries rykker op på en anden plads. 43 sekunder efter Bassin. 2 sekunder foran Olano. Så følger Rumminger 1.08 efter vinderen her. Nu kan det da næsten ikke blive værre, har vores redaktør Per Bandoro sagt til sig selv hver aften, han er gået hjem. Men det ser vi her, at det kan det, eller det kunne det i Tour de France. Vi har haft mange forsinkelser her i dette år, eller denne sommer. Det er sommer, vi er på Galibier, og vi ser, hvorfor rytterne ikke kunne passere. Det er ikke på grund af sneen så meget, har vi fået at vide af sportsdirektøren for Tour de France. Det er mest på grund af vinden, som vi også lige så på de mennesker, der var der. Den har været op på en hastighed af 100 km i timen. Vejen er jo sådan set fri her på det her stykke af passet, der har været arbejdet hårdt hele natten og hele formiddagen på at klargøre det. Men vinden, den kan man nu engang ikke stoppe. Men det, der sker nu, det er, at rytterne, efter at de har måtte opgive at køre på Col de Serang og siden nu her på Galibier, så starter 46 km før mål, og det er i Monetier-le-Ban. Og så er vi henne ved at være henne ved starten til opkørslen på Mont Genève. Her har vi Ries. Men Bassin er kommet op. Men også Bøls, her ser vi gruppen. Og her ser vi Ries. Ries, der har kørt væk alene. Det er helt utroligt. Han kan blive ved med at have kræfter til det. Blive ved med at have timing til det. Se den gule trøje, Bassin. Næsten resignerende. Ja, det er den slags løbets historie, kan lide. Den slags bedrifter, Bjarne Ries er i færd med at gøre nu. Selvfølgelig, nummer to i klassementet skal angribe den gule trøje, men det er jo ikke altid, det sker. Der er jo så tit så taktiske alliancer og forsigtighed osv. afventen, men ingen afventen hos Ries. 40 sekunder har Ries. Han er altså 3 sekunder fra den gule trøje. 5 kilometer fra Bjarne Ries. Nu er den på 47 sekunder. Han øger hele tiden. 49 sekunder. Ries på vej i rollen som solkonge. Væk fra uværet. På vej i gult. Olano trækker Ulrik ud til højre. Rumminger, Bassin inderst, Indurain langt tilbage, sidder defensivt, som andre har siddet på ham, når de har kørt op i bjergene de sidste 5 år. Og vi ser jo, at Bassin i hvert fald heller ikke har kræfter til at gå direkte at splitte denne gruppe. Det har han ikke. Det er over 50 sekunder nu. Over 50 sekunder har Ries. Bjarne Ries med mere end 50 sekunder ned til den gule førertrøje, Bassin, på så kort en distance, næsten en bjergsprinterdistance, kan man kalde det. I vild acceleration, et vildt angreb, næsten som en aggression, der skulle ud. Måske irritation over at sidde og ventet hele dagen. Og skal vi lige kaste blikket tilbage på turhistorien. To store sejre tidligere her. Fausto Coppi og Capuzzi. Det vil være herligt at se Bjarne Ries komme rundt i det sving, som vi selv så Capuzzi gøre det. Men Bassin prøver at destruere det. Prøver at ødelægge det billede. Ries har 4 kilometer. Farverne matcher. Der er så farten matcher med den gule trøje. Det er altså med en gennemsnitlig stigningsprocent på 5,8, og den er ikke så hård op mod slutningen. Ja.
Ries med den fornemme etapesejr i Albi, en af de store, der vil blive husket, hvor han holdt hele feltet væk af store hold. Og så er der angreb fra Lüttenberger. Lüttenberger angriber her, hvor der resterer 4 km, men omgående er Ulrik efter ham. Ulrik følges med fremme blandt de fire første, og Bazin ryger helt tilbage. Og Gines, den spanske mester, er næsten ved at blive sat på accelerationen. Men Bazin langt tilbage. Og lad os håbe, det går lidt lykke LeBlanc. Så går LeBlanc. LeBlanc kører. Og de bliver stående. Lüttenberger skal ikke mere. LeBlanc alene er afsted. Det betyder ikke noget i forhold til den gule trøje. Der er Guerini af det. Guerini, LeBlancs holdkammerat i et forsøg. Jeg tror ikke, han kan gennemføre. Jeg tror, nej, han ser ikke. Så ikke godt ud. Kommer Lüttenberger igen. Træk ned med gruppen, men det øger tempoet. Virenk sidder og lurer. Bøls, Ulrik lige efter. Det er virkelig spændende her, det er om Lüttenbergers accelerationer kan give et hul i gruppen, så Bazin måske kan blive sat fra dem. Ja, han er i hvert fald ikke, han er ikke synlig blandt de første. Disse skiftende rytmer, accelerationer, kan virkelig give ham vanskeligheder. Eskartin er det her. Ulrik Bøls er godt med. Bazin ikke synlig. Lüttenberger kigger tilbage. Det er også i hans interesse at kan avancere i klassementet. Virenk hænger godt på. Et rasende tempo nu. De nærmeste til Bjarne Riis er Olano. Han er kun 2 sekunder efter Riis. Rumminger er 15 sekunder efter Riis, men ikke fremme her. Ja, det er jo tydeligt, at Lüttenbergs accelerationer giver vanskeligheder for nogle af de store ryttere som Olano og 40 sekunder. Og Bazin. 3 km fra gruppen. Riis altså 40 sekunder foran fremme. Og Lüttenberger også i en stor udfoldelse. Og han hænger ned bagved Bazin. Bazin er ikke med her blandt de første. Lüttenberger, Virenk, Bölz, Lulrik. Og her Riis. LeBlanc, Rumminger, Erskartin, Indurain. De kigger sig bagud. Den gule trøje er forsvundet. Her kommer Olano, fighter sig tilbage. Og han har Pierpoli med. Pierpoli fra Refin-mandskabet. Også en mand, der ligger længere tilbage. Det kører Lüttenberger igen. 55 sekunder mellem Bazin og Riis. Det er det, det handler om. Riis på vej i gult. Indurain har sat sig frem. Lüttenberger lige efter. Og her har vi situationen, hvor Indurain virkelig bliver angrebet, hvor han selv skal søge at annullere. Meget stærkt er Indurain også psykisk at komme her og tage kommandoen i den her gruppe, som altså har kvalt Bazin med den acceleration, der kom fra Lüttenberger lige før. Bazin, der kørte så hundene sidste år for mod Riis, da Riis var i den gule trøje. Måske mister han den her. Og Riis sagde det jo før bjergenkelstarten. Man skulle ikke forvente, at han tog trøjen. Men jeg vil så sandelig gerne tage den, specielt fra Bazin. Det er måske det, han er ved at gøre nu. Indurain accelererer i hårdt tempo bagfra. Riis 2 km til toppen. Og 2 km er altså langt i det her terræn. Ja, vi så det jo, da Indurain gik ned i 92, da Capucci var i sit store udbrud. På de sidste kilometer gik Indurain fuldstændig ned. Det, som gentog sig forleden. Her træder han så sandelig op i et hårdt tempo, lige ved at lave hul til Lüttenberger, der kæmper for at hænge på. Ude til venstre, Rumminger. Vi regner altså også med, men væsentligst, Bazin er væk. 2 kilometer, Indurain prøver at pushe presset yderligere. LeBlanc inderst. Bölz. Nede bagved. Og også Ulrik var.
Ries, 1,5 kilometer igen. Olano ser også ud til at være væk nu. Han havde store problemer med at komme op og få kontakt med gruppen igen efter accelerationen fra Lüttenberger. Ries har 32 sekunder. Leblanc kommer. Leblanc kører. Men han betyder ikke noget for Ries' triumf. Ries gør blot den sidste kilometer holder afstanden til Bassin, der utvivlsomt kæmper og vil miste yderligere tid bagude. Og Lano, altså den eneste, der er tæt på. 1.07 har Ries til Bassin. Han er i trøjen i dette øjeblik. Bjarne Ries, vi skal have de store størrelser frem. Lars fra Smål. Grini prøver, kæmper for at komme væk, eller undskyld Blanc for at komme væk. Men han kan ikke se Dannebrog. Det er for langt frem for ham. Han kan se det ved vejen. Vi kan se det her. Vi kan se den sidste kilometer. Baskerflade derude. Ries kigger sig tilbage. Den er hjemme. Den er hjemme, Ries. Han kan ikke hente, så trøjen er hans. En utrolig præstation. En kort dag, men man må sige, og en tynd bog, kan man sådan set sige. Men så, hvad står der ikke i den? Ja, fantastisk. Man må virkelig sige, at han brugte denne korte distance optimalt. Første stigning, første angreb fra Bjarne Ries. Og i tre tempi kom han af med Bassin, kørte alene fri. Ja, han pinte ham faktisk i stykker, fuldstændig. Og det var mod et hårdt kæmpende felt af de store favoritter. Alt blev sprængt lynhurtigt. Det hele reduceret til 12 mand i front. Nu er det Ries helt i front. Så er der Luc Leblanc, og så er det en kæmpende for tilværelsen i feltet. Kæmpende Indurain. For at virkelig komme tilbage som en figur i det løb, som han har ejet i 5 år. Meget, meget flot. Rumminger lige efter ham i det store gear vil formentlig køre forbi. For Indurain handler det heller ikke om placering, der handler det om sekunder, det handler om minimering af afstand til Ries. Der var 4,5 minutter imellem dem inden etappen. Nu ryger de af, hans holdkammerat, Ries' holdkammerater. Men her har vi Bjarne Ries rundt i svinget op mod mål i en af sine første præstationer. Han gjorde det, som han gjorde i Alpi. Men her endnu større, han kører sig i gul. Han kørte fra dem mere end 25 kilometer alene. Op ad Montenegro, ned ad det igen, og så op til sidst Riera med Dannebrog på ryggen. Og den ryg gør han gul nu. Ja, rull op. Løft dine arme. Vi rejser os og klapper af dig, Bjarne. Det her... Ja, det er det, han har stillet vaser frem til i de senere år. Nu putter han blomsten i den. Bjarne Ries vinder af bjergetappen op til sidst Riera. Det er, hvor kun Coppi og Capucci har vundet. Leblanc angribes af Wierenck. Wierenck kørende på sin bjergpoeng. Prikket forsvar på den prikkede trøje. Men hvad vigtigst er, Bassin hænger langt, langt væk. Det er jo herligt. Ja, det er jo en klassisk og en smuk, smuk afslutning på etappen. Alt er sprængt i stumper og stykker. Den ene store rytter efter den anden kommer ind. Rumminger. I yderste fuldstændig udmattet. Rumminger formentlig op på anden pladsen. Her Bøls, der viser stor styrke igen i bjergene. Hvem var det, der var i tvivl om, hvad det hold kunne? En bjergespecialist som Escartin fuldstændig smadret. Og her Lüttenberger ind, og så kommer trøjen. Det er taget af ham, det kan vi se på tallene. Det var 43 sekunder, der var skæringspunktet. Bassin alene. En gule trøje alene, og det blev nøjagtigt, som vi havde forudsagt. Det blev hans hold, der blev afgørende. Det var ikke stærkt nok. Selvom man ikke kan sige så meget om hold i dag, så var der dog ikke nogen til at hjælpe ham. Det var en individuel kamp. Det var Ries' initiativ, hans mod, hans styrke og hans... Men han kunne have haft hjælp, brug for hjælp, Bassin. Hvis Bassin havde haft folk til at køre hullet ind, det havde han ikke. Nu sagde han alene, og hvor endte han? 1.23 efter Ries, altså suverænt i gult.
Puha. Nu er det godt vejr. Lige meget, hvordan der ser ud uden for den her tribune. Her er du får ind. Og her har vi vinderen. Bjarne Riis. I hædersteltet. Og det var Ekimov, vi så kom ind. Og de vil komme lidt efter lidt og se ved rænk. Beundrende blik på Bjarne Riis. Hvad har den mand dog ikke udviklet sig til i de senere år? Han gik ind i det her løb og sagde, jeg kan vinde det. Jeg kommer til turen for at vinde det. Nu har han sat sig i en stol, som bliver svær at fjerne ham fra. Netop også med det her på Hamburger på vej ind. Tredje position. Men netop med det terræn, der er tilbage, vil der være gode muligheder. Også med den moral, de har vist Ulrik, og den styrke, de har vist Ulrik og Bøls. Her Sølle i anden position. På vej over stregen. Sølle fuldstændig sat af. En anden stor favorit i løbet. Smidt væk af Rises accelerationer. Skibby sidder ned bag ved den gruppe. Men en formidabel dag. Her har vi bonussen. Her kan Bjarne løfte armen og modtage bonussen for sin forrygende indsats i dag. Lykønsninger. Finn Jong troede på ham. Vi har troet på ham. Her har han bevist, levet op til en tillid fra mange, der har set ham som den nye vinder af Tour de France. Som manden, der kan støde Indurain af tronen. Man kan ikke vinde den gule trøje på en smukkere måde, end det han har gjort i dag. I så legendarisk terræn. Sestriere, et navn, der virkelig giver genklang. Fausto Coppi 52, Capucci 92, Bjarne Riis 96. Stadig ryttere, der måske tænker, hvad er der sket? Han havde modet, timingen, dristigheden, kræfterne til at gøre det. Udfordrede alle de store, kørte et forrygende forfølgelsesløb og trådte sig over stregen. Det der, det er bare styrke. Det er dejligt. Slutningen, punktummet på 46 km succes. Koncentrationen, som vi kender den, og her er den samlede stilling, viser altså nu 40 sekunder foran Bazin, 54 foran Tony Rominger. Brian Holm her i gruppen ind til en glædelig besked, det er der ingen tvivl om. Nu kigger han op, så ser han Riis i gul på tribunen. Her er flere Tempi, og vi ser også Bazin, han må sidde alene fremme og trække. Ja, altså han havde jo ikke nogen forhold til at køre mig ind, og selvom han har haft det, havde de nok ikke været stærk nok til at køre mig ind, fordi jeg accelererede meget stærkt. Og ja, så var det bare derude, at jeg kørte på nedkørselen fuld knald, og det samme heroppe af sidste gang, ikke? Og okay, de to sidste kilometer, de var meget svære, det skal jeg love for, men... Fik du tider der? Vidste du, hvor meget du var foran? Ja, jeg vidste, at i 4 kilometer før mål, at jeg var de der 45 sekunder foran, ikke? Og ja, det var sådan noget. Ja, det må man sige. Du havde også Ulrik med, og du havde Bøls med i gruppen. Det må også give dig noget moral at vide, at de sidder der stadigvæk. Ja, altså, da jeg sidder alene foran, der ved jeg ikke, hvor de sidder, men altså... Jeg bad dem om at køre frem og sætte tempoet der på det første bjerg, da jeg så, at der var ved at blive splittet, men de var åbenbart også på stemplerne, og så tænkte jeg, så må jeg tage det i min egen hånd og så prøve selv. Vi talte lidt med Finn Jong inden etappen i dag og spurgte, hvordan han så dine muligheder for at vinde det her løb. Og så smilte han jo og sagde, at han har været god lærer, han ved, at han skal angribe. Han ligger nummer to, han skal angribe, han skal tage trøjen, og det må man sige, du gjorde. Ja. Tænker du, er der tanker fra de gamle dage, der også kommer frem nu? Nå, det er jo klart, når du lige nævner Laurent sådan, ikke? Det luner altid, det er klart. Bjarne, nu skal du forsvare trøjen. Nu er det dig, presset ligger på. Ja, så er det jo bare. Altså. Det er jo, hvad vi alle sammen havde håbet på, ikke? Vi må tage det, som det går, og så far så godt, ikke? Og
som jeg har sagt før, det jeg har nu, det, det er der ikke nogen, der kan tage fra mig. Ja. Men alle talte om, inden det her løb, må dit hold er stærk nok til at forsvare dig, til at hjælpe dig i bjergene. Det så vi allerede i lørdags, at hvor du sådan set både smadrede Onse og Banesto, eller i hvert fald gjorde dem, sover dem meget og satte dig frem. Er de også stærk nok nu her i forsvaret, tror du? Jeg tror det, altså. Det er et fantastisk hold, jeg har, og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, altså. Det er et af de bedste hold her, ikke? Og der er vild respekt om det, helt sikkert. Pyrenæerne er ikke så hårde i år, som de plejer at være. Hvad betyder det, tror du? Jeg ved ikke, så længe jeg har den gule trøje, så er det så godt nok, jo. Men ja, altså. Hvis jeg bare kunne se glaskuglen, ikke, så var det hele jo lidt nemmere, men sådan er det jo bare, det kan man ikke, og vi er nødt til at tage, som det kommer, og vi får se. Vi vil alle gerne kunne se glaskuglen, så vi har gjort en gul og trillet ind af Champs-Élysées nu med navnet Ries på. Ja, tak. Tillykke med det, Bjørn. Ja, tak. For holdet og så mig, ikke? Altså, nu holdet er på udkig efter nye sponsorer, det hjælper lidt på det hele. Lad os køre på hold med en mand, der har den gule trøje, og så er det til med en dansker. Som jeg godt kan lide, ikke? Så det er fantastisk. Men kommer det til at ændre jeres arbejdsbyrde, vil jeg næsten sige, de næste par dage? Altså, nu er det begrænset ved hende og Aldrik og mig, vi kan lave i bjergene. Altså, vi gør vores bedste på det flade, ikke? Og så må Ulrik og Bølle sove i bjergene. Så skal den forsvares til Paris? Det er sikkert. Altså, alt kan lade sig gøre, jo. Mandag den 8. juli 1996 skete forvandlingen. Fra sidste uges dybt koncentrerede, meget formelte og næsten skyhærende genser til dagens nye gule titelindehaver, Bjarne Riis, verdensmand. Il y avait beaucoup de monde en difficulté et j'ai dit c'est maintenant ou jamais et j'y allais. Selv en fløjt med den kvindelige franske tolk kunne det blive til, før Bjarne Riis foldede sig ud for de europæiske journalister. Voilà. Bjarne. Non aspettavo che andavo così bene sul freddo, ma sono molto contento per quello. Però forse vado ancora più forte quando è caldo. Sono contento così. Tu sei in eccellente condizioni, però è anche una squadra che sta andando benissimo. C'è Bölz che va forte, c'è Ulrich che va forte. Ti dà tranquillità il fatto di sapere che la squadra è in eccellente condizioni? Sì, questo è molto bene per me, mi dà tranquillità. Forse devo avere un po' paura di loro due, no. Scherzo, però questa è una squadra che va molto molto forte e penso che se io vado forte posso arrivare al Parigi davanti, in primi. Det han gør her. Ja, det er det. Ind på scenen blandt de forreste igen. I hans sidste år. Ja, efter at have været i krise. Fra Torino til Gap. Velkommen til 10. etape af dette forrygende Tour de France, kan man vist roligt sige. Og situationen i øjeblikket i løbet er sådan, at netop Virenque er i udbrud. Han er afsted sammen med Ulrik Schallerberg forlader løbet. Schallerberg, der er blevet kørt fuldstændig sønder og sammen med Bjarne Riis lige fra i lørdags, forlader løbet, og det er altså en exit af de store. Og så inhaleres trioen i det store felt. Og det bliver Sabel slår Moncazin. Og hermed er afstanden
i den konkurrence reduceret til 4 point. Så måske kan de både køre ind med gult og grønt i Paris. Du får holde øje 45 sekunder. Det er altså ned til de to forfølgere. Bartoli bagest her og Thibault. Og 1.15 til feltet. 27 km ind. Det er virkelig Telekom, der har taget ansvaret for feltet her. 100%. Og de forreste er kun 12 km hen til stigningen. Og så er der også Gewiss, Bassins mandskab, der bliver sendt frem i samarbejde med Telekom. Sørensen stikker. Rolf Sørensen prøver at komme alene afsted. Vi har set, at han kan køre over bakker af den karat, som vi ser fremme, nemlig Le Redoute i Liège-Bastogne-Liège, som altså flot vandt de 93. km for Rolf Sørensen. Fremme ligger forhindringen. Den sidste store prøve. Inden han vil køre ind her i GAP, som solist og vinder måske. 20 sekunder og 52 sekunder til feltet. Den bliver svær at holde for Rolf Sørensen. km/64 i timen. Det er lige før fartbøden. Så er Eli og Fincato ved at blive slugt op af den store collage af ryttere, vi ser her. Og så er der 5 km op til toppen. Ries har selvfølgelig ingen noget over for Rolf Sørensen. Det her handler om Tour de France. Det handler om at vinde Tour de France. Og det er altså ikke noget landshold. De kører på hver sit hold. Hver for sine succeser og sine muligheder. Sørensen fortsat helt i front her. 47 sekunder har han. Det ser godt ud for Rolf Sørensen. Og det er 47 sekunder til de to, og han har 56 sekunder til feltet. De har altså kun 9. Det vil næppe holde. Og nu er der kun 20 sekunder. Altså, der kører 27 sekunder ind på Sørensen af Bouchard. Her har vi Rolf. Der tog sin chance på et flot timetidspunkt. Frisk kørt simpelthen med ryttere som LeBlanc i udbrydergruppen. Var klar over, at han skulle ikke hen til bjerget her sammen med LeBlanc. Og den mulighed eliminerede han selv ved at køre væk. Sørensen først over Col de la Sentinel. Og 10 km til sejr måske. Den er allerede her feltet. Og er det ikke hende, der igen er fremme i front? Jeg tror, det er Virenk. Virenk nu, ja. Rigtig op og vinde. Men Telekom lige efter, og nu overtager de. Han skal bare have sin bjergpoeng. Sørensen igen. Susende ned mod mål i GAP. Efter at have forseret Col de la Sentinel i bedste, på bedste vis. Og Ries ligger helt fremme i sin gule førertrøje i anden position. Med en holdkammerat foran sig. Kun 12 sekunder tilbage af dagens eventyr om Rolf Sørensen. Gewiss angriber.
Cinghialta er det. 5 kilometer. Rolf i fejende flot stil. Og så er der ingen tvivl om, at Cinghialta vil have en lille fordel i at have siddet i feltet. Og ikke brugt nær så mange kræfter, som Sørensen har på sit store soloudbrud. Hen til og op over Col de la Sentinelle. Og masser af danskere til at hylde ham her i området. 2 kilometer. Al ære, stolthed, styrke. Transporteres ned igennem benene, ud i pedalerne. Til kraft til den ene meter efter den anden her, hvor Cinghialta bliver hentet. Slut med ham, Telekom har spist ham. Rolf på vej ind. Og det er ikke meget, han har 4-5 sekunder. To dage med dansk triumf, hvis Rolf holder. Det gør han. Han bliver ikke hente. Det kan ikke lade sig gøre. Det må ikke gøre. Det må ikke kikse. Selvom det kommer hamrende. Nu kører nu Rolf op og stå. En utrolig spændende finish. Men de kommer hamrende. Dannebo, Blafro, Sørensen gør også. Det handler om meter. Det handler om sekunder. Det handler om ingenting næsten. Han gik. Se ud til. Ja, stoppede han før. Det er svært at se billedet, Sørensen hentede. Det er sket for Sørensen. Sabel træder frem. Sabel i spurten. I stedet bliver det ny triumf for Telekom. Har åbnet spurten tidligt. Hamre er sad ind til sin anden etappesejr. Erik Sabel fra det tyske Telekom. Abdugabadov kommer. Abdugabadov. Men det bliver Sabel, tror jeg. Sabel igen. Lige foran Abdugabadov. Men synd for Sørensen. Så sandelig synd for Sørensen. Så tæt på. Så tæt på etappesejr. Her Erik Sabel for anden gang øverst på podiet. Og etappevinder i turen. Her har vi resultatet af dagens etappe. Altså spurtsejr til Sabel. Abdugabadov for anden plads. Og Fredegato. Ekimov nede på en 8. plads. For Andreas med ind som nummer 9. Men her, den gule trøje. Ser lidt mere betuttet ud i dag. Har blot været på arbejde, men styrer tingene flot. Og kan altså glæde sig over Telekoms 3. etappesejr. Telekom, der fuldstændig sidder på løbet. Og Ries, der kan brede sit vingefang ud og flyve herop på toppen af podiet. Bjarne Ries altså fortsat 40 sekunder foran Bazin, 53 til Rumminger. Endurain er nummer 8, 4-38 efter. Det er det mest interessante, synes vi. Rumminger på tredjepladsen, måske den næst farligste. Men det kan man diskutere, og som Ries selv siger, han kender ikke, eller får ikke svaret fra glaskuglen. Ind i lidt hovedkuls, ind i denne etape, denne ældste etape af årets Tour de France, som køres fra Gap her til Valence, 202 km, og det er igen i dag nøjagtigt, som Bjarne Ries gerne vil have det. Så har lavet et utroligt stort stykke arbejde i det her udbrud. Og her altså den gruppe, der forfølger de to forreste. Og TVN, som sagt, godt repræsenteret her ved Laurent Roux. Men lad os endnu en gang understrege, at ingen af de ryttere foran har mulighed for at true den gule førertrøje, som Bjarne Ries sidder med her midt i billedet. Ries fremme og giver ordre. Banesto er det omgående også.
andre rytter, kan man se. Rumminger lidt længere tilbage, de holder øje hele tiden. Hvad ved Ries? Man er vel ikke ude på at angribe igen. Det er et dejligt åbent Tour de France. Og med en god gul trøje, der er vundet ved angreb, ved offensiv. Det er det, der gør det til en god overgang, som man vil huske. Det er godt at se Brian Holm frem igen. Det er ud til at være kommet sig. Det har været en god hviledag for ham uden tvivl. Og godt, han kom igennem de skrappe bjergetapper med sin diarré. Og så er der en visuel forbindelse mellem forfølgerne og de forreste. Bouchard har defekt. Og det er lige nok det, der skulle til for de bagerste. Ja, man vil næppe blive liggende fremme alene. Men søg ind i gruppen her. Som Bouchard lige nøjagtigt når at holde kontakt med. Men tiden går. Og vi kan se, at der er øget kraftigt fra de forreste og ned til feltet her. Dannebro flot hængende her i bjergene. Og gruppen her. En forspring i dette øjeblik på 3 minutter og 5 sekunder til Telekom og Ries. Det var et nyt angreb. Gen fra Banesto, men straks en Telekom-rytter med ham. Og så træder den spanske mester Fines frem. Men altså fortsat ingen trussel for Bjarne Ries. Og nu har rytterne, som I kan se bagud, eller lige så, 25 kilometer til mål. Chepe González ser vi inderst fra Kelme-mandskabet i grønt. Eli fra MG og her Kines frem. Madouas, Bouchard inderst. Katai. Og prøv at se, hvordan den hele tiden kører rundt. Kæden med skiftende føringer. Og så er der angreb. Eli kører. Straks Ruslotto efter ham. 3 kilometer ind. Ja, vi skal køre efter ham. Laurent Roux prøver. Madouas bliver siddende. Genes kigger. Laurent Roux får lukket hullet. TVM, der har haft en etappesejr, vundet i spurt af Blythe Evans. Og snart vil det være samling. Lad os se, om der bliver slået kontra. Fincato rejser sig ud til venstre. Laurent Roux tager bestik. Så accelererer Fincato ned igen i tempo. Og så angrebet fra helt over venstre side af Bouchard. Bouchard prøver at køre væk. Har også været hans dag. Vil være en fortjent sejr, hvis han kan gøre det her færdigt. Nøjagtigt, som det ville have været fortjent, hvis Sørensen havde vundet i går. Sidste kilometer. Angreb ud til venstre. Og det er denne gang colombianeren Chepe González. Chepe González. En colombianer i flat terræn. Får lidt acceleration. På den sejt konstant kørende. Chepe González i det gode tråd. Her på vej ind på de sidste meter, flankeret af Dannebo. Og der hammer sig igennem bagfra. Den er hård at holde, men den gør det. Det lykkes. 11. etape her i Valence, vundet af Chepe González fra Kelme-mandskabet. En flot kørt finale, hvor han var op mod et hårdt tog, et tysk tog, Telekom,
med de to trøjer, Erik Zabel, Bjarne Riis. Og her fax fra dagens etape. Gonzalez foran Guinness, Eli, Bouchard, Fincato. Og jeg kan love dem i Colombia, at der er mange, der står med armene netop, som han gjorde her, Gonzalez. Men her, den danske Bjarne. Rytteren, der fører Tour de France. Og rytteren, der nu blandt alle eksperter er favorit til at vinde løbet. Til at vælte Miguel Indurain fra tronen. Få endnu en gul trøje over sig. Et studie i hans terræn. Bjergene. Og her den samlede stilling. Riis 40 sekunder foran Bazin. Rumming og Olano helt ned til nummer 8. Indurain 4.38. Og det er der altså ikke rykke på. Eller rokere ved. Efter dagens 202 kilometer. Kavetan, ham der styrer, kontrollerer feltet i cykelløb i denne 83. udgave af Tour de France, hedder denne leder af løbet, Bjarne Riis. 12. etape af sommerens Tour de France i gang. 143,5 kilometer til Le Puy-en-Levé. Skibby er altså fremme i forreste gruppe. De har to mand med nu. Laurent Roux og Jesper Skibby. Men feltet er ved at blive sprængt. Og her er Skibby. 10 point i bjergkonkurrencen. Og det er de første 10 til Skibby i det her løb. Riis som sagt på andenpladsen med 115 point. Efter vi rangerer 196. Der er Bo Hamburger nummer 25 med 18 point, og Rolf Sørensen nummer 32 med 10. Fortsat øster i Skibby-gruppen. Her sidder han rigtigt. Gul som førertrøje, så kan næsten sige T som tete. 5 minutter mellem de forreste Skibbys gruppe og Ojarte, og 11 minutter og 20 sekunder mellem Skibbygruppen og feltet. Det smider de næppe væk. Skibby lige ved at trække fri, eller trække væk fra de andre, som om han må tage sig selv i, og, eller dæmpe sig selv en smule. Det tyder godt. Han selv er altså igen Laurent Roux. Kører de på en baggrund af nogle fantastiske, nærmest gyldne klipper, som også er typisk for Massif Central i den nordlige del, helt op i det, der kaldes Eau Beaujolais. Man kalder dem de gyldne klipper. Der er også vindistriktet Côte d'Or, guld, som er kysten. En lang eftermiddag, hvor scenografien hurtigt blev sat. 9 mand kom afsted. Feltet resignerede, fordi ingen af de store sad fremme. Den gule trøje var ikke i fare. Og det vil blive status quo her, hvor Roux angriber. Nøjagtigt som forudsagt, TVM's første udspil. 20 km igen. Og de ved det, Mauri, han skal ikke ud og ligge og lege efter Laurent Roux. Sker det, så ved de, hvad næste hug bliver. Det bliver Skibby, der kommer med her. Hvor Bøjking kører. Men de har Nielsen siddende bagud. Det skal altså være kanonen for dem. 3 kilometer til mål. Skibby næsten bagest siddende side om side med Danny Nielsen. Roux arbejder fremragende for Skibby her i den her situation. Nielsen på Julius Skibby. To mænd, der kender hinanden fra Holland. Gualdi på Julius Nielsen. Igen neutralisering.
Og så skal kortene holde tæt ind til kroppen. De sidste halvanden kilometer. Ned mod den lange, flade, 1 kilometer opløbsstrækning. Skibby i formidabel position nu. Han er hurtig, han har vist, at han har gode ben. Har kørt perfekt. Sidste kilometer. Mansella rejser sig. Skibby sidder godt fremme sammen med Laurent Roux. Gualdi en hurtig mand. Nielsen er det. Men Skibby en fantastisk afslutter, det ved vi. Sejren i Evreux er næsten som et spejler. Her kører Laurent Roux med Skibby på hjul. Kan han lave hullet til Skibby? Nielsen side om side med Pascal Richard. Nielsen med den orange ryg. Richard med hvidt og blåt. Så kører Nielsen. Skibby efter ham. Skibby efter ham. Nielsen får Skibby lige efter. Richard vi har sat, tror jeg. Skibby følger Nielsen. I en hård duel. Skibby kommer ud til højre. Nielsen. Så kommer Pascal Richard helt ind i midten. Skibby bliver lukket. Skibby kommer igen. Skibby ud til højre. Richard får os. Og Richard vinder. Richard vinder foran Jesper Skibby. Med Gualdi på tredjepladsen. Han var så tæt på, som han overhovedet kunne komme næsten, Jesper Skibby. I en flot, forrygende finale, hvor Laurent Roux kommer trillende ind her til sidst igen, hvor vi igen ser billederne. Pascal Richard. Ja, fascinerende udtryk på Skibby. Og Nielsen, denne mand, tog dem. På et tidspunkt var det så godt ud for Jesper Skibby, men Skibby måtte nøjes med andenpladsen i en ellers god timespurt og god kørsel sammen med Laurent Roux. Og de kørte, så var det en spurt om etappesejren. Morgazan helt fremme, Sabel helt ud i siden, Sabel kørte den hjem. Sabel, suveræn. Og Ries, rullende ind. Bekræftende de to trøjer til Telekom. Erik Sabel fortsat i grøn, men fornemt selvfølgelig Ries i gult. Konstatering af stillingen, den blev der ikke ændret ved. For de 10 første vedkommende, taktisk fornemt udført det tappe. Efter uroen i starten, hvor han hele tiden var på plads, opmærksom på, hvad der foregik. LeBlanc rørte lidt på sig, vi rankede på et tidspunkt. Og han var omgående i front af feltet, da han fik meldinger om, at Indurain sad i bagste del af feltet. På et tidspunkt var delt i to. Feltet på vej på anden dag her i Massif Central. Vi byder velkommen til etappen fra Le Puy-en-Velay frem til Superbès Saint-Cy. 177 kilometer med 5 bjerge på, men i det hele taget en strækning, som vi kan forvente, at Bjarne Riis vil blive angrebet på. Bjarne Riis, som vi ser midt i billedet med Brian Holm lige foran sig, havde en forholdsvis fredelig dag i går. I dag bliver det nok noget anderledes, og det primært på grund af afslutningen, de sidste 20 kilometer, det er virkelig et rynket terræn, og terræn, der giver gode muligheder for angreb. Det som for eksempel en Tony Rumminger har annonceret flere gange, han vil gøre her i Massif Central. Sørensen Hamburger, ny dansk markering. I den her fornemme udgave af Tour de France. Bartoli Thibault, de forreste. 24 sekunder og kørte lidt en anden scene på dem.
af forfølgerne, og det er altså gruppen her, som Capucci fører an, og som omfatter blandt andre Rolf Sørensen og Bo Hamburger. 1-10 til feltet. En lille halv times arbejde tilbage for feltet og karavanen, der plejer at komme ind en time før feltet. Den kører faktisk ind nu, så det er også et vidne om, der vidnesbyrd om, hvor hurtigt der er ved at køre dagen igennem. Hold den gennemsnitsfart på lige omkring de 50 km i timen. Bartoli Sørensen kigger. Sørensen med Hamburger på hjul. Der er der nødt går for meget taktik i gruppen. Så kører Savoldelli. Bartoli efter ham. Holte Sørensen. Rodriguez, Hamburger. Og så er Ulrik sat frem for at trække igen. Og så kommer Luc Leblanc. Luc Leblanc kører. Leblanc efter Dufaux. Nu åbnes spillet, som om der er to løb i et. Leblanc er omgående op forbi Dufaux, men Ries er med på hjul hos Virenk. Hvor Indurain bliver smidt af. Der er hul ned til Indurain, til Rumminger, til Bassin. De kommer lige bagefter. Leblanc kører væk. Hvad kan Ries nu, og hvad vil han? Sørensen med helt fremme. 10 km til mål. Og de har hentet italieneren Savoldelli. Pirini accelererer så meget, at han er ved at lave hul. De har 1.30. Hernede i gruppen med Ries. Ingen vil tage føringer. Den gule trøje mig selv ordne det her. Men ingen tvivl om, at Ries nok skal kende sin besøgstid. Her Salvadelli. Og her Luc Leblanc. Og her helt fremme, Rodriguez, Rolf Sørensen. Leblanc. Han kommer op til dem. De sidste 2 kilometer. Rodriguez, Sørensen ind på dem. Luc Leblanc har fronten i sigte. Så bliver han svær på den sidste stigning. Omvendt kan Sørensen svare igen på det verdensmesterskab, Luc Leblanc tog på Sicilien. Ries kører. Ries accelererer med Indurain på hjul. Hvor er Bassin henne? Bassin er væk. Rumming er væk. Bassin er væk. Det er en fantomdag for Ries det her. Så er vi rent kommet op. Rolf Sørensen forrest. Rodriguez, Virenk, Leblanc. Sørensen tager bestik af situationen. Ind mod den sidste kilometer var det flat. Sørensen i tredje position. Her Ries, jagtende de forreste. For ham handler det blot om at minimere tidsforskellen til Luc Leblanc og Virenk. Sidste kilometer. Virenk forrest, Luc Leblanc. Virenk med sin sædvanlige attitude. Her. Næste gruppe. Med Ries. Det er Junker, der sidder sidst. Rochard. Virenk. I front. Skal de rundt om søen, og så er der en lille stigning op mod mål. En stille stigning. Der er en fordel for Luc Leblanc. Ingen tvivl om det. Så kommer Sardelli tilbage.
Cavaldelli. Og han åbner, og det er godt for Sørensen at få åbnet tidligt. Kom op i så højt et tempo som muligt. Så Luc Leblanc ikke kan få åbnet sin, eller køre sin eksplosivitet igennem. De sidste 300 meter. Sørensen får virkelig rivende med Rodriguez på hjul. Og Sørensen får den i svinget. Kan han holde? Kom nu, Rolf! Hans Sørensen på vej mod etappesejr. Op i svinget, sidste sving. Rodriguez er lige ved at komme for langt ud. Han kører, vi rent kommer. Og Sørensen holder. Det bliver sejr til Ole Sørensen. Ny dansk triumf her på Cypern. Bedst, så at sige. Formidabel kørsel af Ole Sørensen. Top timing. Og Ries ind her. Han spiller kun få sekunder til Luc Leblanc, der blev sat til sidst og til Virenk. Der har vi Ries i mål 23 sekunder efter, det betyder 20 fra. Det er 9. Han er stadigvæk mere end 3 minutter til Virenk. Her på Hamburg og flot fighten ind. Men what a day, hvilken dag for Rolf Sørensen her, Jan Ulrik, fight name, Rumminger, Rumminger smiger tid, smiger tid, smiger tid, Basinger, hernede sidder Basin, Basin, Rumminger, ind 51 sekunder efter, og altså ny stor dansk triumf, og Bjarne Riis har øget til det nærmeste, skabt det hul, han søgte at skabe, men vi først havde ventet, at vi formå at gøre i Pyrenæerne. Det er flot, Rolf. Og stort tillykke. Og slår vi rank, Luc Leblanc på bakke. Det er noget, der vinder, og det er noget, der understreger klasse. Og her ser vi resultatet. Et af de store øjeblikke i dette års Tour de France med Sørensen, som vinder. Og her måske ham, der skal stå øverst på skamlen i Paris også. Bjarne Riis. Det flotte forsvar af trøjen. Taktisk kørsel på meget, meget højt niveau. Slog til, da han skulle, eller satte tingene i gang, da han skulle. Efter meget uro på den første del af etappen. Og her har vi stillingen, som den er. Riis øde, og 56 til Olano, nu 1.08 til Bassin, 1.21 til Rumminger, Indurain helt nede, 4.38 efter, og vi rank 3.16 efter. Men Rumminger smed altså tid, det var det afgørende, og også Bassin. Ejer, de fleste overkroppe er bare, shortsene er fremme, hvad skal vi sige, terrænet her er kuperet i dybgrønne farver. Det hele er virkelig et fantastisk landskab, et fantastisk skue her i målområdet i Tylle. Vi skal køre i dag fra Bæs til Tylle, 186,5 km. Og så kører han selv frem og is. Det vil virkelig være en overraskelse, hvis han vil forsøge at sprænge gruppen allerede her på det første bjerg. Forsøge at lave et hul. Tag fusen på de andre, sjældent at se. Ja, han laver faktisk hul med det samme. Leblanc er med ned bagved. Virenk, sikkert første mand over Col de Croix-Morang. Rumminger, hov og styrt. Uopmærksomhed, efter det lige kommer over flere ryttere nede. Bogert. Så ud som at den, der var mest uheldig, men også en TVM-rytter. Sabel. Og Sabel og Riis forrest i forreste gruppe. Og så kan han måske give os en herlig søndag med den her åbning. Og her resultatet af Riis' acceleration. Banesto må knokle som vilde for at komme op. De er simpelthen ramt af panik, og de bliver prøver at bruge det fornemme hold. Deres kræfter simpelthen på at forsvare. Det er en fuldstændig en fejltagelse af rang.
en blottelse, som de, en fælde, som simpelthen en Durain lå sig fange i. Feltet anført af Banesto op og fortsætter. Nu tvinger de Ries ud i. Nu skal han have nogle over nakken, for det har sat den til her. En times hårdt arbejde har de været ude i. Ja, helt klart. Det er noget, der animerer stemningen i feltet. Så er det uenighed i taktisk kørsel. Bo Hamburg kører væk. Hamburger alene i front kører væk fra Madouas og Lanfranchi. Det er lidt af et togt. Men også meget smart, hvis han er klar over, og det er han, at Skibby sidder bagved. Bo Hamburger på solorit i Massif Central. Så får Hamburger selskab. Så er spørgsmålet, hvor langt tilbage Skibby sidder. Har vi nok godt at se den røde hjelm, der han kiggede bagud der. Men må ikke Skibby have fundet sit eget tempo for ikke at smadre sig op ad bakken her. Gualdi, Bourgognon, Abdujabarov, Madras. Hamburger. Og Didier Rus. Og selvom et par Bechala-rytter er fremme og hjælpe til, eller tre, så er det Telekom i fuld kontrol i direkte linje ned til den gule trøje. Og billedet nøjagtigt som i går. Ries foran Indurain. Og bruger Prudencio lige efter. Betænkeligheden ved Hamburger, det er simpelthen de 50 km, han var i udbrud alene. Og brugte mange kræfter. Men Skibby sad og lunede sig i forfølgergruppen uden at bruge kræfter. Var han så kommet op, ja, så kunne det have ligget til ham eventuelt. Men til gengæld, gevinsten i minutter, den er ikke til at tage fejl af, og den holder nok. Ser godt ud for Hamburg. Kan han ikke lige nappe 25 sekunder til, eller bare 24, så er han på 10. plads. Og her ligger det 7 km før mål. Og Madras angreb annulleret. Og så kører han. Så kører Hamburger. Hamburger kører. Madras bliver stille. De kigger på hinanden. Galdi kigger på Madras. Ingen rører sig. Hamburger kører væk. Madras rykker. Madras efter ham. Og så kigger han på Abdujabarov. Didier Rus bliver stadigvæk liggende helt tilbage. Galdi ligger der. Og så længe de kører taktisk, er det godt. Så kan Hamburger komme væk. Nu kører Abdujabarov. Abdujabarov efter Hamburger. Og han kører op til ham. Hamburger holder sit tempo. Abdujabarov nærmest sprinter op ad bakken. Her er han, Abdujabarov, på vej ind mod en overraskende sejr. Djemolidin ind mod målstregen som en meget populær vinder og en uhyre overraskende sejr her. Han gjorde det. Det ingen havde ventet, han kunne. De tunge ben, den tunge krop ind over her som sejr her på denne 14. etape, denne 14. juli på Bastilledagen. Hvor Galdi, italieneren, bliver nummer 2, ærger sig. Han smed det sådan set væk, og Madouas bøjer hovedet ned i ærgerelse. Og her Hamburger, der var på det lange soloudbrud på 50 km, kommer hamrende her ind på 5. pladsen. Nu kørende for tid i det samlede klassement. Han er et halvt minut efter, og så skal vi se, hvor langt feltet har til ham. Hoshain, og her kommer Ries ind.
der, og det betyder et avancement til Bo Hamburger på 4 pladser op til en 13. plads. Galdi på anden pladsen, som er der også Bo og Hamburger. Og 31 sekunder efterkom Hamburger altså, men han her satte ikke noget til. Bjarne Riis fortsat i gult og fortsat med fuld kontrol over sine konkurrenter. Og altså kommet igennem massivt central uden tab, uden væsentlig tab. 176 km i dag fra Brive til Villeneuve. Det er menuen. Der har været et par små stigninger undervejs, men det var først i løbet. Resten hele vejen ind, det er faktisk flat, flat, flat. Så må ikke Bjarne Riis vil køre med kontrol igen i dag i feltet, sætte sin rytter frem og holde et godt tempo, og så lade en flok som den her flyde. Der er 6 ryttere, der er afsted, og de 6 ryttere, de har et forspring på 4 minutter og 50 sekunder. Men det er ryttere uden, eller det er uden dansk deltagelse. Nu handler der om forfølgelsesløb. Og det går godt. Her sidder Rolf Sørensen med den flotte etappesejr i bagagen. ...29 kilometer ind. Men der skal virkelig gå taktik i det her. Samtidig med, at der skal forceres kraftigt i feltet, hvis de 6 udbrydere skal køres ind. Det er som sagt et meget fladt terræn. Stort set ingen bakker, i hvert fald ikke af nævneværdig karakter. Og det er utroligt, når man tænker på, hvad Riis har tilført det her hold. Der her sidder med gul og grøn trøje. Et hold, der absolut var på det ordinære plan bare sidste år. Og så fandt Petegem frem og arbejde. Ja, det er en billig måde at få et alibi måske på til at kunne alligevel køre med i en afslutning, en spurt. Så samtidig har set den model, den er ikke videre. Ja, den er brugt, men den er ikke så sympatisk. 10 kilometer er der ind. Hvad lurer han på? Man har næsten sympati med Stevens, der sidder bagude her. For 2 år siden blev slået af Rolf Sørensen i en afgørelse, en duel mellem de to. Jeg kører Bartoli. Bartoli prøver at komme afsted. Første angreb i frontgruppen. Og Bartoli holder fast. Guerini, her først hernede, Van Petegem. Guerini vil ikke lukke hullet. Overlader det til Stevens. Lamarchand. Stevens gør det. Men han kører sandelig koldt blodet. Her er nyt angreb, denne gang fra Potenzana. Potenzana kører. Og han får hul. Så er det Van Petegem. Og det må så sandelig også være hans tur. Og omgående, da Potenzana ser, hvor hurtigt Van Petegem kører ind på ham, tager han den med ro. Så lurer Pasestræk igen. Potenzana fortsætter, og det kan være situationer som dem her, der giver hullet. 5 kilometer, Potenzana på vej mod sejr. 18 sekunder har Potenzana, her var han lige ved at styrte. Stevens er lige ved at styrte i svinget. Er han hernede? Hjulet ødelagt. Muligheden for sejr for spil. Sidste kilometer for Potenzana. Først her er de på vej mod den sidste kilometer, hvor Guerini er stukket. 35 år fylder han den 29. juli. Født i La Spezia, bosiddende Brescella og italiensk mester i 1994. Vinder af etappen her til Villeneuve. Korsets tegn, armene op, jublen. Han kendte sin besøgstid, slog til på det helt rigtige tidspunkt, og en stor triumf i karrieren. Hans første etappesejr
i Tour de France. Sabel prøver at køre ind på hjul, kommer så frem, så kommer Moncassin i hvidt. Moncassin bliver hurtigst. Står Baldato og Sabel lige efter. Men det er altså 7., 8. og 9. pladsen, vi taler om. Og se de mange dannebrugsflag i baggrunden. Jeg kan love dem, der blev kippet med dem, da feltet kom ind med ris. Her fakta. De 6 mand, der var i udbrud hele eftermiddagen. Og her rytteren, der fører Tour de France. 32-årige Bjarne Riis. Man har også fået det blik i øjnene, som kommer fra en mand, der har styr på tingene. Og smilet til pigerne. Nyt forsvar af den gule trøje for Bjarne Riis, der kommer på hårdt arbejde i morgen. Ingen tvivl om det. Et kamp venter, og siden den store Pyrenæ-etappe, som vi sender hele dagen. I morgen er det fra kl. 14.40. Og altså med en forventet meget dramatisk afslutning, hvor Bjarne Riis igen vil komme i hovedrollen. Her ser vi klassementet. Riis er altså 56 sekunder til Olano, 1.08 til Bassin, 1.21 til Rumminger, og det er et forspring, som han forudser, han kan udbygge til omkring 2 minutter, når de er kommet over 8 kamp. Af Indurain. Exit Sølle. Det må være en konstatering af det her billede. Han forsøgte og gik ned. Indurain, Virenk, Leblanc. Ulrik på højre siden. Bøls. Hård udskilning foretages i øjeblikket. Og så er Rumminger i vanskeligheder. Rumminger hænger. Det ene svar efter det andet får vi nu. Det gør vi. Vi kan sige det samme over her. Sikkert med Rumminger exit. Det er sikkert definitivt. Man har vist svaghedstegn også i alberne. Men prøv at se, hvordan Indurain kigger på Ulrik. Han vil have ham til at arbejde nu. Vil ikke trække helt selv. Rumminger kæmper for at komme op. Ugrumov sidder lige foran. Ulrik hamrer igennem. Riis sidder godt. Lunt ved siden af Luc Leblanc med Lüttenberger lige efter. Og Ugrumov. Ulrik kigger. Han ser Riis. Fortsætter. Indurain slår lidt ud. Det kan give. Så kører Ulrik igen. Ulrik angriber. Det, der kunne have givet Rumminger muligheden for at komme tilbage. Nej, det er ikke Ulrik. Det er Brochard, tror jeg. Du få. Ja, den har været brugt før, at vi rank. Brug de få som spydspids. Virkelig til at bruge det. Til Riis. Han er der lige med det samme. På hjul af Ulrik. Overblik. Og også Indurain. Men en garanteret en eksplosion, der har bragt Rumminger yderligere vanskeligheder. Så det er svært at se Rumminger komme tilbage her, og også i det hele taget i løbet. Det er, hvis han går ned her i dag, og det gjorde han jo til kamp 94 også, så var det faktisk definitivt. Vi kan godt slette ham af listen, kandidater. Til gengæld kan vi sætte en streg under Olano. Han sidder her, lige der, med de regnbuefarvede ringe på ryggen. Og Bassin er der også. Og Junker, så sandelig. Det er en overraskende tilstedeværelse. Ugrumov, med det tynde hår, 111, er Luc Leblanc. Lüttenberger, 133. Bassin, der tror på sig selv og enkeltstarten. Men ryst træet lidt mere, så kan vi se, hvem der drætter fra næste gang. Der er garanteret flere modne frugter. Overmodne. 8 kilometer op. Ulrik trækker. Riis på hjul. Og efter ham, Indurain. Og du har han ham fuldstændig, som man gerne vil have ham. Med sin egen stærke mand, unge Ulrik, foran. Til at give alt, hvad han har i sig.
inden Ries går ud i den afgørende duel med Indurain og de øvrige favoritter. Hvem der må hænge på. Et dræbende, vanvittigt tempo op over der kamp. En festival i fart og fascination. Ries slår ud og kigger. Mere for at tage bestik af gruppen. Bare rolig, bare rolig. Jeg tror, det er Luc Leblanc, han skal have under opsigt der. Det var tydeligt. Og det er frækt gjort. Ja, det er jo indtryk af fuldstændig overblik over situationen, at lade sig glide ned i denne her situation. Virkelig nonchalant. Har formentlig bare sagt til Ulrik, fortsæt dit arbejde. Jeg skal lige ned og se, hvem der sidder der ellers. Måske vil han lave hul til Basin for eksempel. Det vil være en god idé. Og Olano. To farlige folk på enkeltstart. Men altså 8 kilometer endnu. Og Ulrik giver Ries alt hvad han har. Ja, det er. Det er næsten, det må næsten være det med Luc Leblanc, han satte sig på. Men omvendt, hvis Luc Leblanc laver sin eksplosion, så er det nok ikke den, han skal gå med i. Den kan knække ham, det kan være for farligt, ligesom med Fantani. Her kører han frem igen, så let som ingenting, det er da utroligt. Og han kører selv, Ries angriber. Ries angriber den gule trøje angreb. Direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Ja, han leger med dem. Han har været nede og kigge på, hvordan de har det. De to, Simmerhul, der er hul med det samme. Ja, det er tydeligt, at Basin og Olano sidder i den tunge ende. Og måske får svært ved at svare igen på de accelerationer. Endnu en acceleration. Leblanc går med. Ries træder igennem. Indurain på hjul. Defoe følger med. Virenque følger med. Leblanc følger med. Og så er der et lille hul. Olano får lukket. Der kæmpes allersidst til at bære sin. Ries kigger ned. Hvad er resultatet? Han fortsætter. Så er der et større hul ned til Basin. Det ser Ries. Hvilket overblik, altså det er simpelthen fantastisk at se ham, den måde han træder på roligt og kraftfuldt, og så kigger sig tilbage og ser, hvilket resultat det umiddelbart har givet. Her er resultatet. Basinen i vanskeligheder. Ej, det er fantastisk at få smidt ham af. En vigtig begivenhed, lad os så se, hvad Indurain har. Hvem vil noget? Virenque? Defoe? Ærgerligt, det kan give Basin muligheden for at komme tilbage. Ja, men det er kigget ud. Det er kigget ud nu af Ries. Ja. Så kører han igen. Ries igen. Ries alene igen. Han giver det alt. Ries. Virenque følger efter ham. Så kommer Luc Leblanc med en acceleration. Det kan give et hul ned til Miguel Indurain. Utroligt godt kørt. Først kører med det tempo. Så sæt farten ned. Lege lidt med dem. Lad som om, han er ved at være færdig. Og så ryk igen. En lejlig vanskeligheder. Olano i vanskeligheder. Han smider dem simpelthen ned som pære fra et træ i efteråret. Olano, de to store spanier, Indurain, sidder med Lüttenberger. Og her, Ries, Leblanc, Virenque, Defoe. Nu kører Ries, og det kører for Ries. En formidabel præstation, en understregning af en stor, stor gul trøje. Ja, de kan jo ikke engang sidde på hjul hos ham. Leblanc har vanskeligt, kan ikke følge med nu i øjeblikket. Blændende kørt. Han kører så simpelthen op blandt de allerstørste Ries. Det her
Det er en præstation, der vil blive præget ind i cykelhistorien. I den danske med de allerstørste bogstaver. Det svarer på tiltale fra de sidste dages prikkerier fra Banesto-lejren, som har stillet spørgsmålstegn ved ham, at han nu også var den bedste. Det er ovenikøbet sagt. Han ligger først, men er ikke bedst. Hvad viser han her? Danmark. Fjern de grønne streger. Det grønne kryds. Ries alene på vej op. Oudakam. Her er den store jæger. Miguel Indurain. Verdensmesteren Olano. Ulrik sidder hos dem, hvis. Og Lüttenberger var det også. Men Ries alene. Virenk, Leblanc. Dufault. Og så er det Pioppoli. Så rykker og accelererer Leblanc. Leblanc prøver at komme fri. Dufault med ham. Virenk i større gear. Men accelerationen lykkes ikke. Helt fremme, Bjarne Ries. Igen Leblanc i acceleration. Han vil ikke give sig. Virenk står stille. Pioppoli, overraskende, kommer op. Og også Dufault, og her er Virenk. Ja, men det er et klart tegn på det, du sagde før, at Luc Leblanc, han har det eksplosive antrit, men han kan ikke fastholde det. Han bliver sat til at simpelthen. Pioppoli kører, Virenk, Dufault side om side, og Leblanc i vanskeligheder. Men helt fremme, der hvor den hører hjemme, sidder den gule trøje, og den sidder på Bjarne Ries. Indurain i tredje gruppe. Brian Ulrik flot sidder med solbriller i håret. Leblanc igen kontakt med Dufault. Virenk. Hårdt trækkende. Miguel Indurain. Det må være en ret hård en for Indurain at sluge, just som han har sat sig forrest. 45 sekunder har Ries til Indurain-gruppen. Kongeskifte. Her er han, den nye majestæt. Ries i bjergene. Ries, rivende, flående sig selv frem over asfalten, op mod mål her i Otakam. 5 kilometer. Er de allerbedste. Og der sætter han den gule trøje endnu tykkere streg under, at han har fortjent at have den. Det er simpelthen meget, meget stort. Laurent Fignon sidder herhenne til højre, bukker sit hoved. Næsten ydmygt fortæller han om Ries. Vi så ham med tårer i øjnene, giver ham knus, da han fik trøjen. Nu viser han, at han fylder den ud. Nøjagtigt så flot, som Fignon gjorde. Ja, det er nemlig det. Det minder en del om Fignon i sin tid. Uden at skulle drage dumme sammenligninger, så er det netop den måde også Fignon med den gule trøje på angreb. Det er jo så sjældent, man har set det. Man har slet ikke set det hos Indurain i de år. Indurain har haft den gule trøje. Han var aldrig i angreb. Han forsvarede den blot. Det er meget stort at se den gule trøje i angreb. Det må man sige. Virenk, du får kæmpende for at komme op. Her er Olano, Lüttenberger, Eskartin og Indurain væk. Indurain ryger af. Miguel Indurain, der skulle køres i triumftog ind i Pamplona i morgen, hænger her på Otakam og må se sin trone, sin titel forsvinde herop på Bjarne Ries. Han har nøjagtigt 5 kilometer til mål.
Han sagde forleden ris. Lad os nu se, om jeg overhovedet får brug for at have, eller tale om sekunder, når vi taler om enkeltstarten den næste sidste dag. Ja, han er jo simpelthen i færd med at sikre sig en kæmpe margin. Vi så Bassini i vanskeligheder næsten fra starten af stigningen. Rominger faldt fra som den allerførste, og Olano i vanskeligheder. Og nu kommer to store folk i nærheden af hinanden. Det må være mærkeligt for Rominger at se Miguel Indurain alene her. Ja, det er historisk, det her. Det er et fuldstændigt skifte. Hvad tænker Indurain ikke? Han går helt ned. Det er virkelig slut. Der er ikke mere kraft i den suppe. Rominger, der selv er i krise. Men det giver ham et eller andet. Prøver han at komme tilbage. Kommer lidt op i accelerationen. Lidt op i tempo, Indurain. Men hvis der er nogen, der har været i tvivl om, hvem der er mesteren i det her løb. Hvem der er feltherren. Så får de så sandelig svar på det i dag. Her er han. Bjarne Riis. Forfølgerne. Virenk, Leblanc, Dufaux, Pirupoli. Prøver at hoppe, holde et malende tempo. I håb om Riis går ned. Det gør han ikke. Men Indurain prøver at kæmpe sig tilbage. Og Riis, det kører bare for ham. 28 sekunder har han, altså et halvt minut til Virenk, Leblanc. Det er ikke meget på stigning som den her, men han er kørende. Og måden han gjorde det på, kig dem ud, næsten nonchalant lod sig falde tilbage for at se, hvordan de havde det. Angreb så, lod sig falde tilbage igen. Angreb en gang til at køre sig væk. Det var simpelthen demonstrativt. Det var det. Det var overblik. Det hele var udtrykt i de få sekunder, hvor vi så, han gjorde netop det. Kiggede de andre ud. Ja, der er hjælpes. Der prøves at give moral til chaufføringer. Du får, der har været en god hjælper. Sammen med Brochard fra Virenk. Luc Leblanc. Verdensmesteren fra 94. Men her, den førende rytter i Tour de France ind på de sidste 3 kilometer. Ja, der var en guitar. Den spiller godt. Den er stemt fuldstændig korrekt til i dag. Og til Champs-Élysées. Ja, vi ser, hvordan han igen har afstemt sin rytme fuldstændig. Vi så den mærkværdigt ubesværede måde, han kørte væk fra de andre på. Efter at han havde mønstret tropperne, så må sige, havde kigget dem ud. Rominger ved at komme op. Flot at fighte sig tilbage. Af den lille kraftfulde mand med det store runde trøje. Og bag ham altså Miguel Indurain. Han kommer op til Lüttenberger, Okromov, Brochard. Men her er de direkte forfølgere til Riis. Virenk, Dufaux, hans holdkammerat. Og så Luc Leblanc i det gule og Pirupoli. Ja, det er hårde odds, han er op mod Riis. Og Virenk Leblanc, der blev slået af Sørensen. Må nu se endnu en gang se en dansker foran sig. Selvfølgelig er der et spørgsmål om Luc Leblanc sidder og opsparer en reserve til en af de accelerationer, som han
har i sig. Men om det rækker til at indhente Ries, det er så et helt andet spørgsmål. Ries på vej ind på de sidste 2 kilometer. Her er den næste gruppe. Og her er Ries. Der er ikke så meget at sige til ham. Det er så fantastisk. Det er forrygende. Men vi ved, hvad det betyder samtidig at få de oplysninger. Vi ved det fra Sestriere-etappen, hvor han fik den vigtige oplysning om, at han havde 45 sekunder, og så satte sig ekstra op lige til det sidste stykke. Man tænkte at kunne brillere på 2 etapper, der er så forskellige. Sestriere i kulde, efter det frygtelige snevejr over Galibier og Isarang. Der blev det nærmest sagt, at det var en af årsagerne til, at Miguel Indurain gik ned. Lige præcis. Det tænkte jeg også på for et øjeblik siden. I dag er der ingen rigtig forklaring, hverken på. Altså, der er i hvert fald ikke noget, man kan sige, at det er, at vejret favoriserer den ene af dem. Ries har udfoldet sig i 2 helt forskellige slags klima, faktisk. Og man husker tilbage på de 1,25, han havde, hvor Gode Fort kørt frem til ham, dæmpede ham og sagde, tag det nu roligt på den første Alpe-etappe. Den første dag i bjergene overhovedet. 2 kilometer fra Ries. Og Ries sagde, okay, det var måske også for mig. Jeg var måske for optimistisk. Jeg skulle nok, det var tosset. Men her viser han jo, at ingenting er tosset for ham. Han er tosset på en meget fornuftig måde, egentlig. Ja, det er han. På en fantastisk, på en dejlig måde. Op mod Dannebrog. Flere flag. Og baskerne, de tusinder af baskere, der er kommet hertil i dag, hvad må det ikke de tænker? De ser nu en dansk-fransk duel. Virenque, Leblanc, Dufaux, Piepoli. Så de er inde på de sidste 2 kilometer. Ries har mere end et halvt minut nu. Og han øger. Sidste tid, 55 sekunder på Ries. Holdbarhed. Dufaux, Virenque for tiden. Og de kører også for tiden i det samlede klassement, for ikke at tabe for meget til Ries. Der er en dag i morgen, som Virenque sikkert har kigget sig ud. Det er der ingen tvivl om. Han har jo de der store togter i sig. Men han er så tæt. Han er ikke agtudkørt i den stilling, så må han få lov. Rumminger er så tilbage, og Rumminger har sprængt den gruppe. Og sidder nu med Olano. Men Ulrik sidder der også. Fantastisk gennembrud for ham. Ugumov og Bouchard. Escartina er der også. Men i morgen bliver det nok lettere for Ries at styre. Bruge sit hold på at holde øje med hele tiden med Festina, som der også har vist sig meget, meget stærkt. Ja, det er det. Det er det andet stærke hold i meget overraskende i år. Det hele er jo en overraskelse og en hel omvæltning. Et skifte, et historisk skifte. Her hvor Ries er på vej ind på den sidste kilometer. Han suser op mod Oderkamp. Ja, vi kipper med flaget. Ries træder for os. En idrætsmand i den største udfoldelse. I den største præstation. De kan vel næppe nævnes større. Han holder det store gear.
Olano Bassin sidder langt tilbage. Rominger kæmper. Først her kommer de næste. Og det betyder, at vi ranker 3.16 efter, hvis en del tid, mindst et minut til, yderligere til Ries. Ries kan vinde løbet nu. 1 minut har Ries, lige præcis. Og han har ikke mange 100 meter ind til mål. Han gør det, som jeg kun har været i fantasiens verden for en dansker. Det er simpelthen jublende, fascinerende, stort. Det er da fra en hvilken som helst vinkel, fra cykelsportens egen vinkel. Det er simpelthen en meget, meget stor Tour de France-vinder, som også alle her omkring på tribunen jo bliver ved med at gentage. Vi har en ny stor rytter, som Jean-Marie LeBlanc sagde til os. En ny stor figur, Tour de France-historien. Han trådte sig ind på bjerget i 1993. Fik en femteplads der. Stor etapesejr i Albi i 94. I 95 blev han nummer 3. Nu er han på vej mod de største tinder. Her, op med trøjen. Op med armene, Bjarne Riis. Han kan vinke. Han har tid til at vinke ud til danskere i svinget. Munden, sammenbidt, et koncentreret stykke arbejde. En timing i absolut verdensklasse. En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig, vi gør også. Kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vil noget. Så skal vi se tiden ned til det næste. De blev sat, de blev smadret alle. Alle. Du får arbejder hårdt, får vi rank. For at tage tid. Minimere hullet ned til Ries. Eller op til Ries. Det hele er op til Ries. Det halve minut. Ja, han har virkelig fået taget pynten også af Lykke LeBlanc fuldstændig af dem alle sammen. Simpelthen med det kvælende angreb, han lavede på dem. 40 sekunder, han er nu mere end 4 minutter efter Ries. Og selvfølgelig også jubel, en fransk mand i mål. Og omkring 4 minutter, eller mere end 4 minutter, er han efter den samlede stilling her, hvor Ugomov trækker den næste ind. Med Jan Ulrik og Tony Rominger. Oh, happy days. Hvad sker der dog ikke? Så rykker Rominger for at minimere hans nederlag. Men Ulrik hænger godt på. Men hvilken præstation af Bjarne Riis. Fabelagtigt. Unikt. Rominger ind. 1.33 efter. Eskatin med verdensmesteren Olano. Dengang er det ikke hjulet, der er flat. Så er det Olano, bliver sat med 1.46 af Riis. Og Miguel Indurain. En konge, der træder af. Mere end 2 minutter bliver han banket ned af Bjarne Riis. Og vil være mere end 6 minutter efter på denne dag i Pyrenæerne. Den første, der hvor han skulle slå til, hvor han skulle tilbage i løbet. Det blev ikke 6. gang. Han må lægge historiens pind fra sig og overbringe den til Bjarne Riis. Mere end 6-7 minutter efter her Bassin. Det er en god ting. Manden, der måske var en trussel, var en lille farlig herre her i kulissen inden enkeltstarten. Smidt af med 3 minutter også næsten. Han var 1.08 efter i forvejen. Og nu er han altså 4.07 efter. Her Lüttenberger, vinderen af Schweiz rundt, det nye navn. Også banket ned.
og Ries i fuldstændig. Han var fuldstændig i kontrol. Junker ind. Sylle, der åbnede, hans holdkammerat, der også har været ude i frit fald i det her Tour de France. Guinness, den spanske mester. Alle kommer de ind. Her Hamburger. Igen i flot fight. Udmærket disponering i dag. Blev siddende ved de store. Og her glider han altså ind. Lidt mere end 4 minutter efter Bjarne Riis. Godbo. 4-10 efter. Og så kommer de ellers drøsende. Alle dem, der er blevet slået til smuler af den danske Bjarne. Og Riis med armene i vejret. Om lidt får vi ham op. Og skal høre ham i ord fortælle, hvad hans ben, hvad hans kløgt gjorde ved de andre i dag. Et uforglemmeligt øjeblik. Og her klassementet efter Rises triumfeltet i stykker. Han er nu 2.42 til Olano. Han er 2.54 til Rumminger, 3.49 til Ulrik og 4.05 til Bjerenk. Eksplosiv, fornemme præstation, rytterne leverede i går. Og især Bjarne Riis, der trods sig selv ind i absolut stjerneklasse. Ja, så starter de her igen i dag på 262 kilometer, hvor hele 7 bjerge skal forceres. Og blandt de 7 bjerge er Col du Soulor, som er et kategori 1 bjerg, Col du Bisc, også et kategori 1 bjerg, Col de Marie Blanc, der er kategori 2 bjerg, Col du Soudé, der er kategori 1 bjerg, Port de la Roue, der er uden for kategori, så Côte de Harrieta, som er kategori 4 bjerg, og til sidst Alto Garalda, som også er et kategori 4 bjerg. Telekom breder sig godt over vejen. Jeg ved, det startede udbruddet. Siden fik følgeskab af Stevens og Bartoli. Og når vi taler om truslen Mirang, så skal vi jo heller ikke glemme, at han er 4 minutter og 5 sekunder efter Riis. De skal hentes, og der er også en enkelt start tilbage. Du får. Så Ulrik, så Virenk, LeBlanc, en hård kvartet. Og feltet helt sprængt allerede her på den første del af stigningen. Det er Riis. Og her Riis, så kører han. Og får Miguel Indurain til at rejse sig på cyklen. Trækker ham frem. Ugrumov kommer med. Guinness, den spanske mester. Men igen smadrer Riis en gruppe med sin acceleration. Olano passeres. Og han kører med største lethed frem til LeBlanc og Virenk. Igen utroligt flot kørt af Bjarne Riis. En demonstrativ kraftpræstation.
kigger bare tilbage. En Norén på bagsædet i karetten. Olano på bagsmækken. Og goddag, goddag. Og du får fortsætter sin acceleration. Endurain er væk. Olano, Endurain i vanskeligheder. Ude af gruppen. Her kæmper Lüttenberger. Her Ugrumov. Og hernede Olano og Miguel Indurain. 45 sekunder, de står stille foran. Undskyld, det ned til Olano Indurain. Der er altså yderligere taget 15 sekunder. Ja, det er et fornemt sted at sætte sin signatur. En ting er sikkert, han får højeste præmie for aggressivitet i dag, Niels Stevens. Bassin 6-16 efter. Og vi skal tage 20 sekunder fra Rises, eller til Ries. Sabel sidder her også. Og her har vi så demonstration fra ETA. Baskisk demonstration. De vil stoppe feltet. Stevens kom forbi, og her kommer Ries. Feltet med Ries. Ja, det var netop i Sandra Græs. Første forsmag på det, og så en større i Pamplona. Og det er flaget. Ja, man kan undre sig over, at der faktisk ikke er mere beskyttelse omkring feltet, når der netop var annonceret demonstrationer her. Endurain væk. Endurain hænger igen. Han kan ikke sidde på gruppen med Rumminger, med Hamburger. Ryster på hovedet. Det er slut. Det er den totale derot for Miguel Indurain. Ries kører frem, som man har gjort på de andre bjergetoppe. Og ligger ved Virenk. Så har Ali trukket Miguel Indurain op til gruppen med Rumminger igen. Og Stevens hænger på. Og der øges hele tiden på det store arbejde i det store tråd, Ries udfører. Og resultatet nu, ja, det kan blive, at Ries her, han trækker sin meget, meget tro og dygtige hjælper, unge Jan Ulrik, frem på andenpladsen i samlede klassement. Og med den tid, som han tager og bliver ved med at øge, ja, så kan det resultere i, at han står kommer til at stå på skamlen, at han trækker Ulrik direkte med op på podiet på Champs-Élysées. Det er jo også fantastisk. Det er jo et stort udtryk, også for Jan Ulriks styrke, fordi de må snakke om det. Han kører jo ikke bare at lade Ulrik tilbage. Nej, det gør han ikke. Ikke endnu. Sådan kører Ries ikke. Nej. Han prøver dem af, så kigger han på dem igen. Og det er et røntgenblik. Det ser jeg igennem alt. Det ved vi fra etappen på Otakam. Det vil sent blive glemt de sekunder, hvor han skridtede fronten af. 254,5 km tilbagelagt. Lagt. 8 km ind. 7 minutters forspring. Og så rykkes der helt hernede bagfra. Men Ries kører. Ries igen. Med Ugrumov på hjul. Rundt i svinge. Og nu går han væk. Ries kører væk. Og jeg tror, det var Ugrumov, han fik med på hjul. Ja,
Du får af det. Du får. Ries, du får. Ries i ønskeposition. Har han virkelig kræfter til at gøre det også? Hvor er de henne? Hvor langt er de bagefter? Du får Ries. Sidste kilometer. Hvad med du får? Han er farlig. Han var hurtig. Han viste det før. Ries kører den fra front. De sidste 150 meter. På vej mod de sidste 100. Du får kommer. Ries kører. Ries hammer af med alt, hvad han har. Det er synd, hvis han ikke vinder. Det gør han ikke. Du får slå ham lige med en ringbredde. Men det var Rises etape. Her om tredjepladsen. Virenk. Eskertin. I midten. Ulrik. Ulrik kører frem. Ja, Ulrik kører frem. Og jeg tror, det bliver lige nøjagtigt Virenk. Virenk slår Ulrik. Resultat. Du får Ries. Virenk. Ulrik. Og her er de afgørende sekunder. Hvor Ries giver den. Kører den fra spids. Kører den fra front. Åbner, men du får lige nøjagtigt for at presse sin cykel forbi. Så stor triumf. Både for Telekom og Festina. Lelli til venstre. Og han gør det. Flot af dem alligevel at lave det. Giver det sidste, de havde. Og vi ser resultatet af det store udbrud. Ulrik 3.59 efter på andenpladsen. Og så vi rank 4.25 efter. Du får 5.52. Rumminger helt ned på en tiende plads, 11.24 efter. Og Indurain er langt tilbage. Næsten, ja han er et kvarter efter. Og det er helt uhørt. Rytterne ude på 154,5 km med Ries i gul, Sabel i grøn. Vi er rankt i den røde, rødprikkede bjergtrøje. Feltet med Bjarne Ries siddende i højre side. Holm, Brian Holm langt tilbage i venstre side, helt oppe i hjørnet af billedet. Her trådte han ud. Rolf Sørensen side om side næsten med Bjarne Ries. Og han står parat hen. Og hvor meget har han? Så åbner han. Hen åbner. Forskamp kommer. Det må blive forskamp. Forskamp. Har stort overskud, og hen må strække gevær. Ingen tvivl om sejren til TVM's Bert Boskamp. Men flot arbejde og flot andenplads af Christian Hen. Og her Thibaut i anden gruppe med Ellie efter sig. Boskardinen bliver siddende. Eli træder frem til en tredje plads. Suveræn sprint. Og her facit for de seks første fra denne 18. etape over 154,5 km. Holden væk, Aldag frem. Her Ries, der kan følge det bagfra. Baldato kommer. Sabel kører igennem. I duel med Baldato. Sabel, Baldato. Sabel inderst i grønt. Og det bliver Sabel. Sabel slår Baldato. Men hård fint. Og 16 sekunder, eller 16 minutter og 56 sekunder efter. De første efter Forskamp og Christian Hen. Men feltet hyldes. Og især Miguel Indurain, som om de tager afsked med ham, og det er vel også det, de gør. Og hør, hvor han hyldes de smukke ord om deres store mester, Miguel Indurain i Baskerlandet. Gør ham populær blandt alle baskerne. Og her klassementet, der altså ikke er nogen ændringer i. Ries fortsat de 3.59 foran. Vi rang 4.25 efter Dufaux. Lüttenberger, Rumminger på 10. pladsen, 11.24 efter. Og ses op på Hamburger, nummer 13,
Og det, der er sket i dag, det er altså Juncker med sin deltagelse i udbruddet har passeret ham og puttet ham på ren plads tilbage. Ender i de Bordeaux, 226,5 km, en klassisk sprinteretappe her igen i dag i meget, meget stor varme. Vi er mellem 4 og 37 grader her i Bordeaux i målområdet. Slutteligt, at Ries vil have gode muligheder for i morgen at vinde enkeltstarten. Måske i kamp, tæt kamp med Bazin og specielt Olano. Ja, det er jo herligt at høre de gamle mestre, ikke så gamle mestre, men altså de lidt tidligere mestre, udtrykke sig så begejstret om Ries. Og det er jo dem alle sammen, der simpelthen tager hatten af og siger store ord om den måde, han har kørt løbet på. Smil sidder også med frem, Mokassan. Smil kører. Danske flag, men ingen Skibby helt fremme. Abdeljabadovs kommer Sabel i midten, Sabel i grøn. Mokassan kommer efter ham. Mokassan kører frem. Mokassan står Sabel. Fransk sejr i Bordeaux. Det lykkes ikke for Sabel at gentage triumfen fra sidste år. Mokassan fik presset sin cykel frem over målstregen og sat Sabel og Abdeljabadov. Og hvor var blejeleven? Skibby står op på cyklen her og kigger. Han er simpelthen ikke med. Abdeljabadov har placeret sig godt. Men med det store arbejde TVM gjorde, det store ryg de lavede, det træk de lavede på at køre udbryderne ind, og så fuldstændig en blejelevens, der mister, han har ikke kendt sin besøgstid, simpelthen, han var ikke på plads. Mokassan, som ellers har haft det svært med timingen af sin spurt, og får den lige lavet rigtigt her. Nøjagtigt som da han slog Cipollini. En, to, tre. Og etappens tal. Alle ind i samme tid. Men den her gule vil i hvert fald blive husket. På Ries. Og den skal han altså køre i morgen. Hvor han bliver sidste mand, der starter. På den afgørende. Eller ikke afgørende, men på den sidste prøve, store kraftprøve i det her Tour de France. De 63,5 km mod uret. Og her er Mokassans nummer endnu en gang. Og den samlede stilling, der er ikke rørt ved den. Med billedet af den, kan vi vel nok sige, detroniserede konge. Miguel Indurain på vej her på den sidste enkeltstart fra Bordeaux til Saint-Emilion. Byder vi velkommen til næstsidste etape, næstsidste dag i dette forrygende Tour de France, som jo fortsat føres af Bjarne Riis. Rolf Sørensen på vej ind. Kørende mod Fondriers tid. De to, der har haft så mange dueller, netop i tids enkeltstarter, hen over Dannebrog. Men heller ikke i dag lykkedes det for Sørensen at banke Fondriers, men flot fjerdeplads, 3.05 efter Bortmann. Og vi så ham i går rolig, afslappet. Og det samme i dag, fuld koncentration. Og det er en rute for ham, bør man sige. Hele vejen. Der er kun to steder, hvor det går lidt opad. Men det er ikke værre en Ries. Sangen skal flyve hen over det, han har sagt. Det værste stykke er, som sagt, i Saint-Emilion, hvor det kommer ind i en skarp kurve, og så går op ad brosten og ned igen. Alle ryttere er sendt afsted. Miguel Indurain, bedste tid. 18 sekunder bedre end Bazin ved 24,3 km. Ja, det er jo godt at se. Den gamle mester, om man så må sige, at han ikke har mistet moralen, at han netop gerne vil vise. Vi har lavet en rigtig fin enkeltstart, hans domæne gennem mange år, der hvor han har bygget sejrene i sine fem gange Tour de France. Lige præcis i den disciplin. Ja, der mangler jo en del, blandt andet denne herre, Ries.
der stadig er på vej hen mod de 24,3 km, det første punkt, hvor vi får tider. Ja, det er jo en... Dufo har slået Indurain med 1 sekund. Meget overraskende. Så er Ulrik passeret, og det har han gjort i bedste tid. Ulrik, han er 37 sekunder foran Dufo ved 24,3 km. 38 sekunder foran Indurain, 42 foran Virenk og 45 foran Olano. Det er så sandelig et gennembrud. Han sætter en tyk, tyk streg under i det her, de her øjeblikke. Og han er efter Ulrik. 29-29 tiden for Ries, det giver ham kun en fjerdeplads efter 24,3 km. 38 sekunder efter Ulrik. Og nøjagtigt samtidig som Indurain. Få, der virkelig kan lave noget af en revolution i dag, kan man sige. I hvert fald over for sin holdkammerat her, vi har Bo Hamburger hængende. Dufo kan fjerne Virenk fra tredjepladsen. Hamburger får nok sværere, betydeligt sværere ved at avancere efter Junkers fremragende kørsel. Og her er en Ulrik på vej mod 40,7. Og han er virkelig en tysk flyver. En Messerschmidt, der fører efter 40,7 km. Og vi fik Hamburger i mål samtidig med, at vi så Ulrik i en tid, der hed 1.20.50. Altså 2.50 efter Borgmann. Men her, Indurain, har virkelig løftet sig selv op. Og kører ind på en førsteplads. 1.33 bedre end Borgmann. Rumminger, og han får en tredjeplads, flytter altså Bassin ned. Og Lano, nummer to ved VM. Og så her, ind på en anden plads. 1.10 efter Indurain. Og her ser vi Ries, klart distanceret af Ulrik efter 52 km. 1.25 efter. Samme tid som Olano. Men også lang tid op til Indurain. Stort gear, men slet ikke det samme glid, som vi tidligere har set ham i den her disciplin. Ulrik ind i en fantomtid. Sprænger alle rammer og giver en ny dimension i det her 83. Tour de France. Ingen tvivl om, at det er et sejrsøjeblik for unge Jan Ulrik. Hans største præstation sammen med verdensmesterskabet for amatører i Oslo. Har altså udbygget forspringet fra de 52 km. På vej om målet fra 2 minutter, han er af med til Ulrik. Han forsvarer sin gule trøje, men bliver slået af Ulrik og kun en fjerdeplads. Men flot alligevel, vi skal glæde os. Ulrik gjorde det så sandelig i dag ved at besejre Ries. Jeg kan ikke sætte en smukkere krone på det flotte stykke arbejde, han har lavet, Ulrik, i det her Tour de France, end med den her virkelig prestigiøse sejr, der bliver stående. Men vi kan da fortælle, at den bedste tyske placering i Tour de France nogensinde var Kurt Stöbel, der blev nummer 2 i 1932. Næstbedste Hans Junkermann i 1960 med en fjerdeplads. Smuk udsigt over Saint-Emilion. Og smuk udsigt over stillingen. Minimeret fra 3.59 til 1.41 til Ulrik. Han står her fortsat i gult, og han kan fortsat smile, og det er der grund til. Han har været flyvende i det her løb. Men måske også betale en lille pris i dag for den fornemme, fascinerende, offensive kørsel, han har vist. Netop som rytteren, der har angrebet hele tiden. En gul, aggressiv førertrøje. Palaiseau, Champs-Élysées.
Det er ruten, hyldestruten for Bjarne Riis i gult, Sabel i grønt, Virenk i den prikkede bjergtrøje. 14 dage i gult, et triumftog i rødt og hvidt i Paris, mest traditionsrige og fashionable allé. Det er der ingen tvivl om, det bliver. Det er det, vi venter på her i eftermiddag. Og jeg kan fortælle dem, man har næsten en fornemmelse af, at Frankrig er flyttet til Danmark, og Danmark er flyttet herned. For det er rødt og hvidt overalt. Der er flag, folk synger, de har stået her i timevis og sunget ja, alle de glade sange, vi kender fra folkefester, fra stadions og fra store idrætsbegivenheder. Og her billedet, som vi aldrig havde troet, vi nogensinde skulle komme til at opleve. Eiffeltårnet forude i feltet, den gule førertrøje, siddende på en dansk cykelrytter, Bjarne Riis. Og jeg skal love for, nu du siger det danske hus, som man igen kommer op forbi her, at der virkelig har været interesse i en utrolig grad fra franske medier om Danmark, på Danmark, fokusering på Danmark. Selv prins Henrik har man forsøgt at komme i kontakt med, og det er jo også en oplagt ting, kan man sige. Men der er virkelig prøvet alt for at det dansk-franske kæde sammen og få mere oplysning om Danmark. Klokken for sidste omgang, de sidste 6,5 km i den 83. udgave af Tour de France. Skibby bliver fremme, afløser den bakker. I omkring de 20 sekunder. Men nu bliver krogen kastet ud. Jeg tror, timingen er perfekt. Jan Ulrik. Og Fleilevens er der nu. Der sidder han. Fleilevens inderst. Sprinterne er ikke klar alle sammen. 48 af 50 kilometer har de været udbrudt. Her er det slut. Det er ubønhørlige, grådige felt. Farten. Og så hamrer de ind på Champs-Élysées. Abdou Djabarov i anden position, spiller lige efter ham. Daidato inderst. Daidato kommer inderst. Og så kommer Mungasaj, kommer Sabel helt ud til højre. Sabel ud til højre, men det bliver Daidato. Daidato vinder. Daidato får italiensk sejr. Det lykkes ikke for Telekom at slutte med grønt punktum, men her vinderen Bjarne Riis. Armene i vejret og stort tillykke. Dansk sejr i Tour de France 1996. Det er det, det handler om. Men en flot spurt. Fantastisk afslutning. Se Bleilevens i gul ryg. Sabel i den grønne, men Daidato timer sin spurt perfekt. Og vinder klart. Og Mette med tårer. Og også Riis med tårer. Hans syvende Tour de France. 7 blev lykketallet. Øverst på podiet. Det er det største øjeblik i dansk idræt overhovedet måske.